Hallo, og velkommen til. Fornøjelse. Ja. Altså, mega dejligt. Så er vi her. Og nu kan man se noget. Tranbjerg, velkommen til. Claudio, velkommen til. Velkommen til alle sammen. Så er vi altså i gang. Jeg ved ikke, jeg fik også lige startet streamen med en forkert titel. Jeg håber, det er rettet nu. Så I kan se det. Vi glæder os også helt vildt meget. Altså, vi har... Lige nu kører alle kørende i pit. Der er driver briefing et sted, og lige om lidt, så kommer de nok ud og træne lidt igen. Og så starter kvalden altså klokken 8. Så det bliver skide godt. Og hvis I ikke ved, hvem jeg er, så hedder jeg David, og streamer en gang imellem på Twitch. Under Hero.dk, kører en masse racerløb, alt muligt andet, hvor jeg også skal være med en gang imellem. Og så har jeg altså min kompagnon med, Tommy Schrøder. Fortæl om dig selv. Hvem er du? Lige nu så er jeg en forvirret gammel mand, jeg lige vil sige. Vi skulle lige have styr på alt det her teknik. Udover det, så er jeg motorsportscoach og sportspsykologisk konsulent, og hjælper dig lige nu her med at forhåbentlig guide folk igennem et par rigtig spændende racerløb. Så mest af min tid, det foregår med racerløb. Sådan. Altså, jeg er simpelthen så glad for at have dig med, Tommy. Og vi har fået fikset lyden på din mikrofon også siden vores testløb. Så nu kan vi høre, hvad du siger, uden det kommer igennem en radio. Det er helt perfekt. Ja, men det er udvikling. Det er så fantastisk. Man kan udvikle sig hele tiden. Ja, men det er jo det. Det bliver kun bedre og bedre. Det er skide godt. Jamen altså,
når de lige kommer i gang igen og er færdige med driver briefing, så har vi snakket med Kevin Nielsen, der måske lige skal komme en tur forbi og snakke lidt om, jamen han har været mester et år nu, hvordan har det været, og hvad er det nye DM for noget, og hvordan har han forberedt sig til det. Så det bliver også skide godt. Der bliver skrevet i chatten også. Hvis I har nogle spørgsmål, så skal I så bare fyre dem i chatten. Både mig og Tommy har chatten åben, og så skal vi nok prøve at hive jeres spørgsmål ind en gang imellem. Så der er næsten ingen dumme spørgsmål. Der er selvfølgelig grænser, men jeg plejer at sige, at det er kun journalister, der kan stille dumme spørgsmål, og i dag der er vi 2 journalister, så vi skal jo komme med de rigtig gode dumme spørgsmål. Ja, det er jo det. Og de gode svar, forhåbentlig. Forhåbentlig, ja. Klokken, jamen det er faktisk et godt spørgsmål. Jeg har ikke noget ude på. Den er 45 for at være helt præcis. Den er 45. Så om et kvarter, så tæller vi altså ned. Hvilken afdeling er det? Det er første afdeling. Det er allerførste race i vores DM. Vi skal køre på Silverstone i dag. Og Tommy, kan du knytte et par ord til Silverstone? Jamen, det er jo et af motorsportens mekka. Vi er ved at have så lidt forskellige, men Silverstone er jo, det er jo det engelske, det største center i England, ikke? Helt fantastisk. De kører jo også Formel 1 Grand Prix derovre. Og alt, hvad der er på Silverstone, omkring Silverstone, det er bare motorsport. Altså, når du kommer ind til Silverstone, så har du jo masser af industri, du har store anlæg, Porsche har deres drivercentrum derovre, hvor du kører køreteknik, og jamen, der er fyldte parkeringspladser derovre, nogle gange midt på hverdagen derovre, så ligger de og kører drifting i Lotus Super 7, og der er altid gang i den derovre. Ja, det er altså også sådan en stor bane at starte med her, og også altså, nu ved jeg, at F4 har kørt på Silverstone den første uge i den nye sæson her i iRacing, og altså en bane, som er teknisk svær. Der er mange gode langsider, og i de her biler, som vi også snakker om i testløbet, der er masser af drag i de her biler. Altså slipstrøm, den suger sig fast, når du først sidder bagpå, og det giver altså muligheder for en masse overhællinger, og side by side, 2 stykker, 3 stykker rundt i de sving her. Så nu må vi se, altså vi så jo et testløb, hvor der virkelig blev gået til den, kan man sige. Der var ikke så meget at miste. Og må ikke vi ser et løb i dag, hvor folk er en lille bitte smule mere forsigtige, og ligesom skal passe lidt på de her biler. Det tænker jeg helt sikkert, og så først det der, som du siger med dragger, det hvor de kan overhale hinanden. Vi har jo en lang side, Hanger Straight blandt andet, hvor de kan komme for godt fart ud af Marcus Bæks gennem de her chikaner, den vej nedad, det vil kunne give rigtig gode slipstreams overhalinger dernede af. Men også det her taktiske, jeg ved godt, de må smide et løb væk, men det vil være utaktisk, jeg lige vil sige, at smide det første løb væk. Der er nok nogen, der kommer til at gøre det. Men jeg synes bare oftest, så vinder man altså, at man vinder et mesterskab i det første løb, ved at være godt forberedt, ved at være taktisk, ved at gøre det rigtig godt og få et godt forspring, i stedet for at man skal til at forsøge på at kæmpe alt tilbage i slutningen af racene. Og selvfølgelig kan det lade sig gøre nogle gange, men så er man lige pludselig afhængig af andre, så få et godt udgangspunkt, kør taktisk, kør klogt. Hvis det var mig, der sad bag rattet, så var det i hvert fald den strategi, jeg vil bruge. Jamen helt sikkert. Altså jeg glæder mig rigtig meget. Altså bare, har godt nok været spændt på at se, hvad det er for noget race, vi skal se i aften, fordi at det er DM, og de her biler er altså lidt noget andet end, som vi snakker om sidst, de her biler med tag på. Fordi at der er lidt mere, altså en mere skrøbelig bil. Selvfølgelig kan en Porsche Cup også blive skadet og miste både downforce og det andet, og skæve hjul og sådan noget, men alligevel, der er lidt mere dørtræk-race i en Porsche Cup, end der vil være i de her biler. Så jeg håber virkelig, at vi ser en masse fede overhældinger, en masse kampe med masser af respekt. Ja, helt enig, og det er jo virkelig noget af det, at kørerne, de skal vende sig til. Det tror jeg også, vi så lidt i torsdags, da vi havde det her testløb, ikke? Det er det her med at køre tæt, altså de her fritliggende hjul. Fletter du hjul, jamen så letter bilen altså. Og det er bare noget andet. Køreteknikken er også anderledes, og det håber jeg, at det er noget, det Kevin måske lige kan drage os lidt ind i. Hvad er forskellen på at køre sådan en Formel 4 her, og så køre en Porsche Cup-bil? For der er helt klart forskel. Ja, det er helt sikkert. Og det er jo, altså hvis man er vant til at se Formel 1, så jo, det går stærkt det her, men det er jo ikke helt den samme fart, og hvilket jo også igen lægger op til tæt race, fordi at
at der ikke er så altså høj fart, som det vil se i en F1. Der er ikke nogen hjælpemidler, der er ikke noget batteri, der kan give dig noget boost op ad langsiden ud over den track. Det skal altså blive rigtig godt. Og jeg kan se, der er godt gang i chatten. Der er fansen er i gang derude. Mads Lunde bliver der hæppet på. Det er Ripple-køreren her, som repræsenterer, eller Mads, som repræsenterer Ripple. Det er en fornøjelse. Lige nu spørger jeg, hvilken division jeg skal køre i. Jeg kører her. Eller forsøger at køre det her. Og Kevin skriver, at der er stadig driver briefing, så vi ser, om han når at komme forbi. Der er 10 minutter tilbage til kval. Ellers så tager vi en snak med ham mellem racene eller efter racene. Ja. Og der er nok mange spørgsmål her. Der er nok mange spørgsmål blandt kørende og løbsledelsen osv. Det er første løb, ikke? Så der er mange nye ting, så videre, som de lige skal have styr på. Helt sikkert, ja. Det er der. Ja. Og så står der en her, der skriver, at de skal have en hot lap af mig. Det er ikke nogen hot lap. Ej, du kan nok godt komme rundt jo, ikke? Men, Jo, det kan jeg sagtens. Jeg har også kørt på banen i det virkelige, så jeg kan sagtens komme rundt, men derfra så er det går stærkt. Det er en helt anden historie. Og så i en simulator, det er ikke trods det jeg har haft simulator i over 10 år, så er jeg er slet ikke kredsmester der. Nej. Men nu her, apropos det med, at der er travlhed i drivers briefing, der er nok så mange nye ting, og der er nogle andre regler, måske fra sidste år til i år og så videre, ikke? Ja, så er der nok en masse spørgsmål i hvert fald fra dem, der skal køre. Ja, fordi man ikke vil, man vil ikke, fordi der sidder jo, det kan man jo ikke se, de sidder også bag kulissen her, der sidder et helt dommercrew klar, live-dommere, som ligesom kommer til at straffe dem undervejs også, som kan have en konsekvens for racet. Og derfor vil man jo gerne som kører være helt sikker på, at man overholder alle reglerne her, så man ikke pludselig får en overraskelse med en slowdown eller en straf efter racet. Så ja. Og nu siger du, at de vil straffe dem. Det håber jeg da ikke, de bliver. Jeg håber, der bliver færre race, så der ikke bliver straffet. Men, ja, præcis. Ja. Men så man lige har det hele på plads. Ja. Og nu har vi lige fat i alle de her tekniske ting. Jeg kan høre, at de er begyndt at køre, men jeg kan ikke se, at der er nogen, der kører på min skærm. Nej, der er en, der lige rykker ud nu. Jeg tror, at driver briefing er ved at være slut. Ja, godt. Så begynder der at ske lidt der, ja. Det er... Godt, så fungerer det hele. Det er bare lige det, jeg lige skulle være... Ja, det er perfekt. Det er jo det med teknik, og det er jo skidesmart, at vi kan sidde online, og vi kan sidde i hver vores stue og lave det, eller hver vores kontor og lave det her. Og det er jo også en gave, men det gør jo bare lige lidt mere teknisk, i stedet for, at man, hvis vi sad i et studie sammen. Kevin skriver, jeg når det ikke inden racet. Han skal nok lige ud og have varme i bilen, også helt fair, så man er helt klar til at sætte kvalden. Og det kan vi lige knytte et par ord til kvalden her. Altså, formatet er jo sådan i aften, venner derude, at her kl. 20.00, der starter kval. Så har de 10 minutter til at køre maks 4 omgange. Lige nøjagtigt på Daytona, der når de i hvert fald ikke mere end 4 omgange, hvis de overhovedet når 4 omgange. Så grunden til, det er sat op på den måde, at hedder maks 4 omgange, så er det altså fordi, der også kommer nogle baner, vi skal igennem, hvor laptiden er noget hurtigere end de 4. Så du har en outlap, og så har du 4 gange rundt på banen. Så hvordan man nu vælger at køre strategien med den her dæktemperatur, som jo driller rigtig meget, specielt den F4 her. Hvis du ikke har den helt perfekte dæktemperatur, jamen så koster det altså på omgangen. Så hvordan de vælger at køre deres strategi rundt på Silverstone, det er altså... Det er altså spændende. Fik jeg sagt noget andet end Silverstone? Det kan godt være, jeg gjorde det. Jeg tror, du sagde Daytona. Nå, ja, det er fordi, op i mit hoved, der kører der alt Daytona 24 timers træning. Så det er nok derfor. Ja. Det er nok derfor, ja. Ja, lige netop. og Daytona, det er så også et fedt anlæg og fed bane. Det er så også en helt anden. Det er også fedt. Jamen, det er kan også noget derovre. Det kan også noget. Men vi kan jo se her, de er allerede begyndt at ligge og faktisk at køre race mod hinanden, ikke? Trods det er en tidtagning. Der skal prøves nogle ting af her. Ja. Jeg vil lige skifte over, så I kan se her, hvad de laver. Skal jeg lige have fanget min mus, den var der. Jeg kan da godt lige få lov til at se lidt, hvad de laver rundt her. Lige nu har vi... Hvem har vi i skærmen her? Ja, lige 2 sekunder. Jeg kan se bil nummer 1 og bil nummer 3. Det er det, jeg ser på min skærm i hvert fald. Ja, præcis. Og bil nummer 1, det er jo kvalkøren Mathias Stockbæk. Ja. Og... Men hvorfor skal jeg lige se, hvorfor mit overlay ikke opdaterer sig? Det ved jeg godt, hvorfor. 2 sekunder. Ja.
så får du styr på det. Men jeg Det synes gør. jo det her, når du råder med teknikken, Ja, præcis. og jeg synes det her, når du er ude og køre en tidtagning, jamen så er det jo, som vi ser her, så er det jo med at få det her tog, altså det vil sige, at man ligger bag ved hinanden og bliver trukken frem. Det kan hjælpe, og hvis de to kører her, de samarbejder, jamen så vil de kunne forbedre sig og virkelig udnytte det, hvis de har trænet det her med at køre i tog, køre efter hinanden og skifte position. Så det kan være, det er det, de har gang i. Lige før så det bare lidt ud som om, at de var ved at ligge og prøve at skifte og slås om positionen ind i svinget. Ja, præcis. Nu har jeg fået opdateret mit overlay, så de også gerne skulle se det rigtige overlay her derude. Der bliver ved med at vælte Mads Lunde-fans ind i chatten. Det er en fornøjelse. Og der er også lige en enkelt, der lige råbte Stockbæks navn højt i chatten, som vi så på før. Her har vi Magnus Nielsen i billedet. Og altså, det er altså rigtig godt. Her har vi Mathias Stockbæk igen. Og han har nummer 1, fordi han i den kval, der ligesom har været i sidste uge her, fra den 1. til den 5. januar, der satte han simpelthen den hurtigste tid rundt på Barcelona, og det er simpelthen derfor, han har scoret det nummer her. Oj, de kører tæt her. Ja, og det var så ikke et samarbejde, de to havde, må vi så blankt erkende, ikke? Det var det ikke, og det er jo igen det der med, at det er altså open wheelers, de får hjulen ind mellem hinanden, og så skal man altså passe på, når man skal ud fra hinanden igen, fordi at det er altså lidt farligt. Altså, det der også skal ske, som jeg faktisk også var tilfældet her, vil jeg lige lade mærke til, det er det, vi kalder netcoding. Og hvad er netcoding? Jamen det er jo fordi, det her det er jo et spil, der køres online på nettet, og så er der sådan noget med internetforbindelser, og man kommer måske lidt fra forskellige, og det der med, at man nogle gange faktisk godt bliver ramt, selvom man på vores skærm ikke ser, om de ramte ikke hinanden, jamen så er det fordi, der er noget ping og noget forskel på de to kører, som iRacing så ikke helt kan finde ud af, hvor deres hitbox er. Ja, og det må være lidt frustrerende som kører, ikke? Og køre med det, altså, når man bliver ramt af det. Det må være vanvittigt frustrerende. Ja, præcis. Der er lige... Har du på din skærm kørende med live-tider og så videre, du kan se det? Ja, det har jeg. Og, det har jeg ikke på min nemlig. Jeg ser ingenting, jeg ser dem bare køre. Ja, så skal du i din OBS lige have opdateret din live timing, så du ser på, hvem det er, vi ser på. Og det link, det sender jeg lige til dig på. Jamen, det er det, jeg skal ud af alt det, jeg tænker. Jeg kan ikke gøre noget som helst lige her. Okay. Den er bare låst. Hvor hvis er Magnus? Hvis de kan se det, så videre, så... Jeg kan ikke bare konstatere, jeg synes, det går rigtig, rigtig godt. Tak for det. Der er et KFC, og fik vi opdateret delivery der? Eller gjorde vi ikke det? Fordi det... Der var nogen, der skrev i chatten, at der ikke var de rigtige deliveries på. Det synes jeg, der var. Før i hvert fald. Jeg så dem også og tænker på, jeg synes også, de ser lidt... Der er ingen reklamer eller noget på bilerne. Og det er da ikke... og Mathias Stockberg ved at køre for Fire. Jeg synes ikke lige frem, det er jo det delivery, han kører med. Altså, jeg har i hvert fald en RC-bil kørende her, og den er rigtig nok Niklas Lund, som vi ser i billedet lige nu. Og det må vi lige få fikset til dig til næste gang, for det tror jeg godt, jeg ved hvorfor. Ja. Okay. Jeg skal bare sende en racerløb, så går det. Ja, det er så godt. Så fortæller du, hvem det er. Ja, det gør vi, og så får vi det lige fikset. Ja. Jeg tror godt, jeg ved hvorfor. Super duper. Så chat, det er live, og det er og når man sender live, så kan der godt gå ting lidt fløjtende, og det håber vi. Vi håber ikke, at vi ødelægger essensen af det her racerløb. Der er nogle tekniske ting på Tommys ende lige nu, som ikke er helt optimalt, men han kan se racerløbet, og det er det vigtigste, som det er lige nu. Ja, så jeg vil hellere se racerløbet, som jeg ser nogle data, så helt sikkert. Perfekt. Ja. Der så vi lige ude i baggrunden, der lige havde en snoretur ind i... Og det er den her mand, det er det, jeg har hørt i hvert fald, at de her formelbiler i iRacing, de er rigtig, rigtig svære at køre på grænsen, og lige pludselig så kommer bagenden altså bare. Og det er det her med at få arbejde med bilens vægtbalance, og få det til at passe også, fordi det er en hårfin balance, for man vil heller ikke miste fart, og lige pludselig så tager man måske for meget fart med i svingen, og swupti, der kommer bagenden, og så er du passager. Ja, og det er jo også det. Og der skal vi igen have
snakker om de her med dæktemperaturerne, fordi at egentlig synes jeg at F4-bilen kan være ret tilgivende, fordi at den jo ikke kører så stærkt, som hvis man... Der er lige så meget kraft i, som for eksempel, når du trykker på speederen i en F1-bil. Men hvis først bagenden den kommer ud, så er der altså ikke så meget at gøre. Så er det altså bare på bremsen og se, om man kan få og løfte speederen og få rettet op. Ja, helt enig, ja. Helt enig, ja. Jeg får lige en anbefaling her, der siger, at jeg skal hoppe på din kanal, og så slå lyden fra. Altså, så jeg streamer til dig? Ja. Ja, jamen det kan vi gøre som sidst, hvis det er. Så du bare lukker din OBS, og så kan du se det i Discord i stedet for. Ja, hvis det skal være. Det er det, vi skal gøre, tror du? Lad os gøre det. Det prøver jeg lige at gøre her. Det var det, jeg skulle lige... Skal jeg lige dobbelttjekke noget, inden vi gør det. Fornøjelse at se, at I hæpper derude i chatten. Det er altså rigtig, rigtig fedt. Det er jeg glad for. Sådan der. Godt, det kan jeg godt gøre. Så gør vi lige sådan her. De kører ikke kval endnu. Det er her klokken 20. Det er lige om et øjeblik. Hvor lang tid har vi tilbage? Klokken er 20 nu. Så er det lige om et par sekunder. De røg lige ud de der. Så lige i det sekund, vi snakkede om det. Skal jeg lige se, om jeg kan sende et signal til dig her? Ja. Så kan vi gøre det. Således. Så skulle du gerne kunne se... altså, så ser du bare det, der er på streamen. Ja, og, og Martin Buch her. Ui, der bliver kørt lidt rundt. Kasper Rishov. Milan Rytter. Mads Lund. Der var han jo. Mads Lund. Kasper vinder. Okay. God Milan. Milan Rytter, som jo har haft også en forrygende... så har haft en forrygende kval. Også på en P2. Og det er også derfor, han har... han ligesom har nummer 2 på bilen her. Ja, og hvad man siger, der var jo virkelig et tæt kamp der til sidst i kvalen, ikke? Og lige pludselig, da vi snakkede jo faktisk sammen på det tidspunkt, hvor Milan han går op og bliver 2'er, ikke? Altså lige at få den her rigtig, rigtig gode omgang. Ja. Noget, vi kunne se også under kvalen. Det var jo, at nogen kørte måske 60 omgange i alt, og andre kørte 400 omgange. Altså der var meget, meget forskel på. Ja, og 710 omgange, tror jeg, rekorden ligesom var stukket op på her. Okay. Vi skifter lidt rundt mellem kørende her, men her har vi Mathias Stockbæk, som er... Jeg kan ikke se, om han er ude på stadig er på Outlap, eller om han er på... han må ikke, han er på Outlappen. Og lige før der så vi Victor Volksson, som lå og kørte og varmede dækkene op, kørte fra side til side for at varme dækkene op. Ja, det er også det, vi ser Mads Lund gøre her. Ja. Og det kan jeg ikke se her, men det man i hvert fald gør i virkeligheden, når man gør det her, så bruger man lige bremsen, når man skal have loadet vægten på forhjulene, så går man lige lidt på bremsen og får vægt på forhjulene og får mere varme i dækkene, får varme fra bremsesgiverne ud i dækkene også, og får det til at arbejde. Så det er den måde, man gør det på i hvert fald ude i det virkelige. Men om det er også sådan, man gør her, det tør jeg ikke lige helt svare på. Det ved kørende bedre, end jeg gør i hvert fald. Det kan du godt, og jeg ved, der var et fænomen, der hed brake dragging, som du brugte hen af, hvor du trykker lidt på bremsen og speederen samtidig for at få varmet bremsen op, men det tror jeg nok iRacing har elimineret. Så det tror jeg ikke, man kan bruge mere. Det var i hvert fald ikke en ting, som vi i et ommerpanelet ville snakke om, var noget, vi skulle kigge efter, om de udnyttede. Okay, ja. Ja, det er mig. Jeg skal nok lige, have slået noget fra, så vi ikke bliver forstyrret her 2 sekunder. Super. Der forsvandt noget. Ja, når du ser selvfølgelig min skærm her. Ja, det er ikke, så ja. Skide godt. Ja. Sådan der. Sådan, så er vi tilbage igen. Så, ikke sådan der. Det var ikke helt sådan, jeg ville gøre det. Det var sådan, der jeg ville gøre det. Bliver serien kun streamet her? Det gør den i hvert fald i dag. Vi forsøger, om vi næste uge også kan streame den på YouTube. Så den både bliver sendt her og på YouTube. Som vel så vil være enten min YouTube eller ESR's, altså eSport Racings YouTube. Det finder vi ud af til næste uge. Men for i dag, så er det her, ja. Jeg har grunden til, at det ikke er lovligt mere. Lasse Sørensen skriver i chatten. Det er simpelthen din skyld, at iRacing har valgt at fjerne det fra deres spil.
Det kan jeg godt lide. Go Niklas. Velkommen til, Thomas. Og tusind tak, hvis der er nogle nye følgere derude, der følger med. Det er en fornøjelse. Vi har slået alerts fra og sådan noget, så vi ikke bliver forstyrret på streamen i dag. Men tusind tak, hvis I følger med. Kan vi få en vejrrapport? Det venter vi lige med til efter kvalden her. Det må efterhånden være sat nogle tider. Vi kan se, at folk er begyndt at komme ud, være rundt på deres første hot lap. Her regner det i hvert fald ikke. Og det kommer der heller ikke til, fordi iRacing endnu ikke har regnvejr. Var de ikke ved at arbejde på det med iRacing? De har teaset for det rigtig længe, og det bliver i hvert fald også et spændende take. Så bliver der altså smidt nogle tider ind, og de vælter ind her fra deres hot laps. Og indtil videre er det altså Kevin Nielsen fra Fire, som har sat en pole med en 2:01.059, og så er de ellers efter. Der er faktisk 2,5 tier ned til Julian på en anden plads, som det er lige nu, og så lægger de ellers uhyre tæt inden for 100 dele her ned til de første, ned til top 5. Så det ligger altså tæt, og vi skal altså huske, de har altså 4 flyvende omgange, når de først har sat dem her. Så det kan altså nå at ændre sig dramatisk endnu, fordi at den her bil specielt er god, når den lige har fået noget varme i dækkene. Og hvis de kører 2 eller 3 flyver efter hinanden, jamen, så bliver dækkene faktisk kun bedre og bedre. Selvfølgelig bliver motoren også varm, og det har også noget at gøre på farten af bilen. Men det her, det kan sagtens ændre sig endnu. Men udgangspunktet er i hvert fald Kevin Nielsen på en førsteplads. Og her der følger vi... Jeg tror, det er Victor Wolfson. Ja, det er det. Den skiftede der til Victor Nielsen fra RC, som har kørt ind på en 6. plads. Go Lunde! Ej, der er så mange, Mads Lunde. Som om han har taget hele byen med. Han har været ude, og det er godt for det. Jeg skal komme og kigge, jeg skal køre. Det er skide godt. Og det er super. Det er super. Det der også skal være med sådan, det der også skal være med sådan en tidstagning her, det er jo, at nogle af dem kører måske taktisk ind og siger godt, at jeg bruger bevidst 2-3 omgange til at varme op, og så skyder man hele raketten af på sidste omgang og satser på, at det er nok, ikke? Så derfor kan det være lidt svært at regne med, at der er jo meget afstand på tiderne over et sekund fra 1 til 20, og hvorimod da vi så kvalden til serien, ikke? Der var der 3 10 forskel fra nummer 1 til nummer 20. Ja. Så ja, lige præcis. Lidt tættere her. I hvert fald en... Så kom Stockback. Stockback kom ind, og altså meget, meget tæt på. 17.000 dele. Ja, nu begynder det at lægge tæt. Nu begynder det at lægge tæt. Rasmus Christensen på en 3. Og Victor Nielsen faktisk kom ind på en 4. plads her. En 10'er efter en 10'er og 29. Og der er altså fart på her. Her følger vi Magnus Nielsen. Ja. Nej, undskyld, det er Martin Buch, vi følger her. Undskyld. Ja, det er Martin Buch, der følger, ja. Og Martin, han er jo også en af dem fra, altså, er det ikke cirka en blanding her? Jo, men var det ikke, jeg synes vi... det virkelig og i sporten, ikke? Ja, præcis. Jeg tror lige over halvdelen er rigtig racerkører, eller kører race, om det er enten go-kart, eller det er i biler i virkeligheden. Og det er jo også interessant, at vi ligesom laver et mix mellem den rigtige bilverden og så computerspillet her. Og lige netop Martin Buch, som var der, ham kan vi jo, hvis man har DASO-bladet, Dansk Automobilsport, deres medlemsblad, der er der en artikel med ham her for sidste gang, eller for forrige gang, de havde bladet, så ja, så der kan man følge med. Nu har jeg skruet op for mikrofonen, jeg kan høre, der var en, der sagde, det var lidt lav, så jeg håber, det er blevet bedre. Jamen perfekt, jeg har også en buffer på dig, jeg kan skrue dig lidt op her, men jeg kommer i hvert fald hul igennem. Og skide godt chat. Hvis der er noget derude med lyden, der driller, som I siger til, så har jeg lidt, jeg kan rode med her. Og har vi Martin i billedet her? Det tror jeg, det er. Ja, det er Martin, der Open Mind Racing står, og det er... Lige præcis. Og Stockback. Det kan være, at vi kan få lov til at få et onboard hotlap på en af de sidste omgange. Nu requester jeg bare lige til vores caster. Her har vi Stockback. Og
har ikke forbedret sin sidste tid. Stadig de her 17.000 dele efter Wolfzone. Der er også nogle Victor-fans derude. Se, der rykker lidt rundt i det nu. Olsen, der kommer op som 5, og nu var det ikke sådan? Jo, Markus Olsen op på en 5'er. Ja. Onboard kan man intet se. Ja, det er lidt interessant at se, hvordan det er jo sådan her, kørerne sidder og kører. I det her spil, som er en simulator, der kan du ikke, som du kan i F1 og andre spil, sætte dig på taget af bilen, eller 15 meter bag ved bilen. Det er altså sådan her, man kører race, og sådan er det også i iRacing. Du kan godt, ligesom du kan i en almindelig bil, du kan hæve sædet lidt, eller du kan rykke sædet tilbage. Det kan du også i positionen i dit bil, efter også, som ligesom indstillet det er for en... hvad det er for en skærmopsætning, du kører med. Nu kører jeg selv med 3 skærme, så jeg sidder en ret langt fremme i min POV, så at det ret, jeg ligesom sidder med, vil sidde der, hvor den vil sidde i en rigtig bil. Det er ligesom den imitation, man prøver at lave. Her er Stockbæk færdig, og ender på en foreløbig andenplads. Hvor lang tid har vi tilbage af kvalden her? Fordi hold op, hvor lækker det. Der er 10 år nu. Der er 15 sekunder. I kan se tiden heroppe i toppen. Ja. Du kører med autostol. Okay, ja. Er det for at få højde på? Ja, det er godt. Og jeg vil sige, nu her, når man kører ind i simulatoren, der vil man gerne sidde lidt højt for lige at få lidt overblik på den, ikke? Men hopper vi ud i det virkelig, sidder i en racerbil ude i det virkelige, så vil du gerne ned og sidde så lavt som muligt på grund af tyngdepunktet. Så det gælder om at komme så langt ned som muligt. Plus også, der er noget med, hvis man vælter i sådan en bil, så skal hovedet helst være så langt ned som muligt, så det ikke er hovedet, der tager fra hen af asfalten. Præcis. Og her har vi altså stillingen for kval. Kevin Nielsen på en pole, Mathias Stockbæk på en 2'er, Rasmus Christensen på en 3'er, Victor Nielsen på en 4'er, Markus Olsen på en 5'er, Julian Bjerre på en 6'er, Malte Rømer på en 7'er, Kasper Rishøj på en 8'er, Mathias H. Jensen på en 9'er, Victor Wolfzone på en 10'er, Magnus Nielsen på en 11'er, Kasper Lund på en 12'er, Nikolaj Nielsen, kan jeg bare ikke huske, på en 13'er, og Frederik Sørensen på en 14'er, og Mathias Dahl på en 15'er, Niklas Lund på en 16'er, Mads Lund på en 17'er, Mads Lunde, chat, på en 18. plads, Martin Buch på en 19. Milan Rytter på en 20. Og så har vi Tommy Schrøder, der ligger der og roder rundt på en 21. plads. Ja, sådan. Det er flot, men det var det en af de her små tekniske fejl, ikke? Så der gør, at jeg er med på startgriden. Det er fantastisk. Uden at have kvalet sig, så får jeg lov til at være med. Det er fedt. Ja. Der er en sympatiplads til Tommy Schrøder her på en... Den kan Tommy gøre bedre, bliver skrevet. Skide godt. Jeg håber, I har det i fuld skærm nu, chat. Det skulle I gerne have. Og lige om et øjeblik, lige nu er der noget... lige om et øjeblik, så starter racet altså. Og Nikolaj Nygaard Pedersen, det er i orden. Det her, den går ind og tager de forkortelser, som de selv har skrevet ind. Og så er vi altså klar til Heat 1. Yes. Og det er 20 minutters race. Og lad os se, hvordan starten går her. Nu holder jeg min mund, så vi kan få lov til at se første sving. Se, hvor meget spænding der bliver hernede igennem de første sving. Præcis. 15 sekunder, så kommer lyset på. Og altså, det er jo stående start også her, og der handler det om at have sat sin kobling rigtig op, så man kan flyve afsted her, fordi at det er altså også... Altså, du kommer ned til nogle hurtige sving her, sving 1-2. Og der kan man godt lægge 2, men man vil gerne være på indersiden til sving 3. Det kræver i hvert fald respekt mellem hinanden at være 2 nede igen. Og her går starten. Sådan. Her, der bliver... Lad os prøve at se, der bliver lukket af herude til højre. Ude til venstre, undskyld. Ja. Kevin kommer først afsted, ikke? Med Stockbæk 2 og Christensen 3. Så det er 1, 2, 3, der de ligger. Yes, og her har vi en mand, de kommer op til sving 3. Så Victor, han prøver at dykke ind på 4. pladsen. Og så er der inde og lukkes af der, så har vi en frontspoiler, der lige var oppe og være lidt i baghjulet. Og prøv at se, det gjorde faktisk lige, at 1, 2 og 3, de fik lidt luft, da Victor han lige var oppe og skubbe lidt. Ja, her har Victor i billedet her, og umiddelbart ser hans spoiler, i hvert fald på skærmen her, OK ud, så et puff. Mathias Dahl har taget en position også. Dykker indenom her. Der er et lille replay her. Hvad sker der her for Mathias? Han prøver at dykke ind, gå udenom, ikke? Så han blev måske ramt af det her, hvor de lige bremser op og stopper, så dykker han ind. Så er der altså parkeret et par biler her.
Det er Mathias, der forsøger at gå indenom, og får altså... kommer lige snævert nok, og kommer i kombination med et par andre dæk, og så spærrer de pludselig banen. Ja, det kommer altså til at betyde en del for gridtet her, der altså får bremset en del. Jeg stod lige og tænkte på det, der var faktisk, at de var kommet rigtig godt igennem, men det så vi heller ikke lige det nede bagved, så er der et kæmpe hul dernede til, ikke? Men de første, hvad er de 7-8 stykker her, de ligger ret tæt, ikke? Og så har vi fået det hul på grund af uheldet. Præcis. Så vi har fået et hul her mellem 9. og 10. pladsen på et par sekunder, men alligevel også vildt nok, der ikke sker mere. Lidt længere nede i feltet, nede ved Mads Lunde og Nikolaj, der ligger der også et gap nu. Det vil være det er klogt at få det lukket, fordi at hvis man kan komme op og få det her drag inden for sekundet, jamen så kan man sagtens få den lukket igen. Så nu er det bare at holde sig på og håbe, at de begynder at kæmpe lidt foran. Men det er jo 20 minutter langt løb, så må ikke, at de holder respekt i det. Må være et håb. Og her har vi altså et incident til Mathias. Ja. Og hvis vi lige slager mærke til tidtagning, så faktisk Milan Rytter, som gjorde det rigtig godt i kvalden op til, som var 2, ikke? Han var jo sidst nu, som nummer 20. Ja, hvad han har lavet en kørefejl. Det kan også være den her med at gå ud og sætte den ene hurtige omgang, at der har været noget bøvl med det. Men se nu er han 11. Ja. Og 12 er så lige, ikke? Men han har virkelig fået en god start. Ja, bestemt. Og der er han... Og det er jo også det, hvis han har kørt strategien, som du snakkede om, med at køre 2 stille og roligt for at få varme dækkene, og så skyde den af, jamen så har man jo 1 skud eller 2 skud i bøssen, og det var tydeligvis, eller var desværre ikke nok for Milan. Men han ligger altså kæmper her med Mathias Dahl på om kampen om 11. pladsen. Ja, det gør han. Og Mathias Dahl kæmpede sig lige forbi før igen, kunne se. Her har vi, de ligger tæt de første 5, ikke? Det gør de virkelig. Frederik Sørensen her får lukket op, og hvad sker der så her? Det er... Hvem er det? Nummer 17 her, der kommer til at ramme ham på indersiden og få ham spændt rundt. Det er Niklas Lund fra RC, som lige kommer lidt for tæt på her. Og der skal Niklas altså på bremsen og respektere, vil jeg sige. Altså du kan se, han drejer jo simpelthen, han har jo valgt at dreje ind i svinget, ikke? Så der skulle han være gået på bremsen lidt tidligere. Ja, lige præcis. Men der er kamp om de første 5 pladser. Altså Kevin Nielsen ser ud som han har fået lidt luft til Stockbæk. Det er ikke meget. Og så ligger Christensen lige bagved. Victor ligger også lige bagved. Og Markus Olsen, ikke? De ligger tæt. Det er rigtig tæt. Så alt kan ske her. Og Julian er droppet lidt ned igen efter starten, men altså hænger godt på her efter Victor, som ligger og trækker det andet tog her med lige lidt over et sekund op til top 5. Så, hvor det er Victor Wolfson, der fører den gruppe, ikke? Ja, præcis. Ja. Ja. Og Julian har tabt positionen sammen. Victor har faktisk hentet 4 positioner, som I kan se her. Og Rytter, som vi snakker om før, har hentet 9 positioner. Ja, det er det der med at have overblikket, og så lige komme rigtigt igennem de forskellige... komme igennem de der forskellige uheld, ikke? Komme på den gode måde. Ja, præcis. Det ser ud som om nu er Kevin og Stockbæk, de er trukket lidt fra. Det ser også ud som om før Christensen havde lidt, han var lige ude og have lidt udfordringer. Ja, jeg tror... 3 stykker, ikke? Jeg tror også, at Victor og Markus, de gør, hvad de kan for at hægte på Christensen. Og måske er Christensen nødsaget til at køre en smule mere defensivt, hvilket koster ham lidt på hans fart. Men han ligger jo inden for de her 3-4 tier, og det gør altså, at han på langsiderne kan hægte sig på teamkammeraterne foran. Ja, det gør det. Nu tror du, der er noget... David, tror du, der er teamordre? At sige, jamen godt, når du ligger forrest, vi skal ikke overhælde hinanden, vi skal ikke køre race mod hinanden, vi skal igennem. Tror du, der er det her? For de er jo 2 teams mod hinanden, ikke? Freja mod RSC. Ja. Jeg tror helt sikkert, der er noget internt. De har snakket om, de gutter her kommer, men foran kommer I til at ligge. Så vent med at overhale til sidst, hvis I kan se, der er en åbning. Ellers lad hinanden være, fordi at...
at det kommer til at koste i den anden ende. Fordi der bliver lige spurgt i chatten også, det kan jeg lige følge op på her også. Altså, der bliver spurgt om der er 2 heat. Ja, det er der. Hvert heat er 20 minutter, og når første heat er færdig, jamen, så vender vi lige top 8. Så 8'er kommer på en første plads, 7'eren på en anden plads, og så videre til heat nummer 2, til start i heat nummer 2. Så hvis man lige nu ligger top 5 her, og er sagtens inden for tid for at kan hente nogle positioner, men ligger man nede på de her 9. 10. pladsen, jamen så er der altså rigtig meget at hente ved at prøve at få den 8. plads, fordi du faktisk i næste heat får lov til at starte på pole. Og der kan jo helt sikkert være noget taktisk i at vil vælge det, når man kommer lidt ned og ligger der omkring de der 7. og 8. pladser. Så er der nogen, der vælger at sige, godt, jeg vælger 8. pladsen, simpelthen for at starte et til heat 2. Ja, det er jo det, fordi ligger man og kæmper, ja, også omvendt jo, ligger man på en 7. og 8. plads, jamen vil man så hellere få, altså fordi du får jo også flere point på en 7. plads, end du gør på en 8. plads, men omvendt skal du starte 2 i næste heat, så man skal sådan sætte sig op efter, vil jeg satse på at kan miste det hele ved at kan lave noget farligt, eller skal jeg bare blive her, så starter jeg til gengæld foran på næste heat. Så der er helt sikkert noget strategi på de der mellempositioner mellem 6. 7. og 8. pladsen, fordi at der er en fordel i næste heat, hvis man alligevel kan se, at det bliver svært at komme fremad. Ja, og det kommer også meget an på, hvad er det for det? Hvordan er banelayoutet? Der er nogle baner, hvor det er rigtig, rigtig irriterende at starte 2, hvor du bare bliver hængt til tørre på yderbanen og kan miste en masse positioner. Hvor der er andre baner, som her på Silverstone, der kan du godt komme igen på en anden plads, og måske komme op den der fører, eller bare holde din plads, ikke? Så der er også noget der, man lige skal tænke over. Der har vi lidt positionskampe der også. Og ja, og det er jo nogle af de biler, som desværre var involveret i Mathias' overhælling i starten, som faktisk ligger og kører rigtig tæt lige nu. Det er Nikolaj Pedersen fra IFR her, som kæmper med Malte Rømer, og så med Mathias lige bagved. De ligger meget tæt. Det ligger meget tæt. Lad os prøve at se, om de kan køre 2 rundt der. Der mister han simpelthen på grund af det her sving, ikke? Der kan han ikke være med. Det kan ikke... Det er lidt samtidig. På grund af svingkombinationen, ikke? Men sindssygt flot, super respekt mellem de to, ikke? Det er vildt fedt at se. Ja. Det er skide godt, og her er Nikolaj, som jeg også ved, var noget nervøs for, om han nåede at komme med til DM, fordi han lå lige under vandskorben med hans tider. Man holdt altså en 20'er, og det var han rigtig glad for. Så uden tvivl er de ærgerlige over starten her på Heat 1, men der er stadig point at køre for. Altså det må man sige, de kæmper for her. Der er jo hele tiden noget at køre for, og især i det heat her er der noget at køre for at kæmpe sig op, ikke? Fordi du har det næste heat også, så det er bare med at holde på. Her har vi Nikolaj, der altså forsøger, der lige er ude og forsvare her. Lad os prøve at se, om de har en kontakt her. Det har de faktisk. Og det ender med, at Nikolaj faktisk spænder rundt. Og måske er han heldig at undgå at have skade på hjulophænget. Men jeg tror ikke, det kan skade det der. Det var så lidt. Det var bare et lille skub, men det var fordi, det var lige midt i svingen, hvor hele bilen den er levende. Og så får du det skub, ikke? Til, så er du rundt. Præcis. Der blev hæppet på Malte Rømer. Dejligt at se. Og det er også det, jeg synes egentlig, det er en meget fed kampgejst, at man ikke giver op, bare fordi, at man mister feltet til at starte med. Og det synes jeg, fordi der er altid nogen at kæmpe med, medmindre man selvfølgelig selv sætter den i væggen, jamen, så er der måske ikke så meget at gøre, så man venter til næste race. Men jeg synes sådan set, at det er rigtig fint. Og her har vi altså Mathias Stahl fra VG. Det er Mathias H's teamkammerat, som også har fået en fin start på løbet. Startet ned på en 17 år. Kan det passe? Han har i hvert fald vundet 4 placeringer, ikke? Ja, ham og Milan Ryler, de har nogle fede fejl. Det er først nu, vi ser det, men de har i hvert fald skiftet position nogle gange. Ja. Så super fedt at se. Ja. Og der er det jo, og de har jo de her 3,5 sekunder op. Der er sådan en pølsekøb på indersiden der. Der er et stykke op, så den her battle koster også tid til dem. Så jeg tror, at den her heat ender med, at de ligger og kæmper, medmindre der sker noget foran. Det kan man selvfølgelig ikke forudsige. Vi er halvvejs til første heat, og der er masser af race tilbage her. Jeg vil sige, hvis der sker noget foran, så er det fordi, vi skal have hjulen længere op, så de ligger og kæmper om 8. og 9. pladsen. Så kan der virkelig ske noget, ikke? Ja, præcis. Der havde vel lige Milan, der havde en lille blokering på hjulet. Han bremser ned på hans højre forhjul. Ja. Og det er også noget af det, vi virkelig ser med de her formelbiler.
Altså, hvis ikke dit pedalinput, hvis ikke du rammer dit bremsepunkt, dit bremsetryk og så videre helt rigtigt, så får du altså bare blokeret hjul, så det kræver noget af chaufføren og kan betjene pedalerne rigtigt. Der bliver lige kommenteret på, at jeg skal have et nyt grafikkort. Jeg vil sige, min computer er presset nu, fordi jeg også streamer hele signalet dobbelt. Både til jer, og jeg ser spillet, og så streamer jeg lige til Tommy lige nu. Det er derfor, den er lige lidt presset. Men jeg håber, det er meget ballade, mand. Undskyld. Nej, det skal du ikke undskylde. Det er så fint. Her er Victor, som ligger i tæt kamp med Kasper Rishøj. Kasper Rishøj er også gammel DM-deltager og har kørt en masse Porsche Cup. Og har udfordret sig selv til at prøve at komme ud i en F4-bil, og det ved jeg, han har også lagt en masse timer i, fordi det igen er en anden måde at køre bil på. Så ja. Ja, og Victor Wolfson har jo også kørt meget, men også go-kart jo, ikke også? Ja. Regerende Danmarksmester i KC-klassen, så ja. Så det er altså nogle dygtige kører, vi har med. Det er toppen af poppen, vi har fra Danmark her, der er med. Det må man sige. Og nu kan I ikke se deres i-ratings, men de er også høje, kan man sige på den måde. Det er uden tvivl nogle af Danmarks allerbedste kører, og vi har altså også regerende Danmarksmester, og det er interessant. Også folk, som kører på meget, meget høj plate internationalt, også i simracing. Så der har vi faktisk lige i-ratings, og lige nu kan I se, at de er forholdsvis høje. Og så er der måske nogen af de her, sådan en som Martin Buch for eksempel, som siger, jamen han har kun, nu siger jeg kun i gåseøjne, I kan ikke se mine fingre, men 3,6K, tænkte, det er da ikke så meget. Ja, men det kan være, at han har taget en masse af hans racecraft og hans rigtige racerbil ind i det her, og derfor kan følge med på det her. Jeg tror i hvert fald, at Martin Buch, det ved alle de her, de sidder i der simulator, de kører så meget, ikke? Og jeg ved, sådan som Martin, han lever under for motorsport. Ja, altså Victor Nielsens dyk her på Rasmus Christensen, ned efter langsiden her. De har en lille bitte kontakt, men heldigvis er det hjulene midt imellem hinanden her, så der sker ikke det store. Så er det bare spændende, om Rasmus skal holde stand til Markus Olsen også. Ja, det er jo det, om han mister ham også, ikke? Mister den placering også. Men prøv at se nu, på grund af den overhaling, så fik Kevin Nielsen og Mathias Storbæk, de fik altså lige lidt luft. Ja. Og før har vi kunne se det luft, der har været, som du talte om. Er du inden for et sekundet, så kan du køre det ind igen. Og det har de jo kun hele tiden. Men det er et spørgsmål nu, ikke? Nu kommer Rasmus knap så godt med ind på den lange side her, gjorde han ikke? Jo, han var lige ude i græsset, og det gør altså, at Markus Olsen han kan sætte et angreb ind her. Så kan han bare køre forbi ned ad langsiden nu. Og her har vi også lidt data på tracket. Tracket er lige nu 22 grader, hvilket er en dejlig temperatur at køre race i. Godt i januar måned i England i hvert fald. Ja, jeg ved ikke, om det er helt real time. Men nej, det tror jeg ikke, det er. Nej, det tror jeg heller ikke, det er. I hvert fald heller ikke i runde, der er det pænt koldt. Ja, så... Ja. Der vi har også skrevet i chatten, at det går sjovt at se et løb, hvor der er danske VC-kører og tidligere VC-kører med, og at se, hvordan det kan. Altså, det er jo også helt rigtigt sjovt at se nogen flere af de rigtige racerkører komme ind og køre noget sim, fordi at få den her snak om, jamen, hvor tæt er vi på virkeligheden, og meget kan man overføre fra sin racerbil. Men det er, hvis vi tager de fuldtidsprofessionelle racerkører, de kommer ikke her, for de kan ikke følge med. Det første år, tror jeg, da Porsche Cupen kørte, hvor Frederik Vesti kørte med i nogle af løbene, og der havde han snakket med ham om det, hvor han siger, jamen han kunne ikke ligge og træne lige så meget, som de andre gjorde, så igennem løbet, så blev han bedre og bedre og bedre, og det var jo det første år, så de andre var ikke blevet så meget specialister. Men der kunne han lige køre sig op til 4., 5., 6. plads, ikke? Køre det hjem. Ja. Men at gå helt op og gøre det kunne han bare ikke. Ja. Der er en lille request fra chatten til Dennis. Kan vi undgå det der Halo Cam? Det er fordi på min 60-skærms, der filmer den bare ned i vejen. Så den er ikke så... jeg ved ikke, om man kan undgå den. Det er bare en heads up. Hvad var det nu mere? Nå jo, vi fik lige en besked fra dommerne på skærmen, som I så før. Victor Nielsen har fået en lille straf for den kontakt, han havde med Rasmus Christensen lige før. Hvor stor straf var den? Jeg så den ikke, så hvor meget straf har han fået?
Jamen, jeg synes, der stod 5 sekunder, men det kan godt være, at jeg så forkert. Jeg så det bare lige ud af øjenkrogen, mens jeg lige... Jeg sidder og kørte en masse tekniske ting på min skærm her samtidig. Det lader vi dommerne om med de her straffe. Men det, man kan se lige nu, du kan jo se, Victor, han trækker jo fra. Han trækker fra dernede i går, og jeg kan ikke helt se på dataen endnu, men om han kan køre sig op til Stockbæk. Og det er faktisk, om Christensen simpelthen har kørt over evne til at starte med, og måske brugt hans dæk lidt for meget, og ved at gå lidt kold nu, eller han har fået en lille skade på bilen, efter Victor ramte ham. Det kan også være jo. Ja, præcis. Altså, han er jo stadig inden for sekundet, og men han er nødsaget til at køre en smule defensivt, fordi at Magnus Olsen, han er sulten, og det gør det altså svært at hente dem foran, fordi han hele tiden er nødt til at tage en ikke helt optimal linje gennem svingene, for at kan holde Markus bagved. Du kunne se det før i sving 3, hvor han rammer ind og får en lidt for tidlig apex og kommer for langt ud mod exit, og så mister han faktisk farten op til sving 4. Og det kan være det, fordi han begynder at køre lidt defensivt og bruger hans spejle lidt for meget, tænker for meget bagud, i stedet for at kigge fremad og tænke godt, at det er bare sted og så holde på fremad, i stedet for at prøve at forsvare. Ja. Og jeg blev lige rettet. Det er godt chat. Godt I med. Godt I opmærksomme, når vi ikke helt er, eller jeg ikke helt er. Det var ikke Victor Nielsen, det var simpelthen Malte Rømer, der fik 5 sekunder. Okay, så har vi styr på det. Ja. Og han var tilbage til Kasper, og han ligger jo og kæmper med Victor stadigvæk. De har byttet position en gang her, og Kasper nede på en 7'er, lige i... jeg skulle lige sige, må man godt sige røv, det ved jeg ikke. Men han er i hvert fald lige bag ved ham. Og interessant kamp her også. Mister faktisk et parti rundt i svingkombinationen her. Men han havde en lille udspredning med bilen imellem de venstre og højre kombination. Der kom bare en lille overstyring, havde han ikke, og så mister du bare. Ja. Men man kan måske trække det op igen hernede af langsiden på grund af slipstrømmen. Ja. Så er vi tilbage ved Malte Rømer, som ligger altså meget tæt kamp her med Kasper Lund. Og Kasper Lund er jo også tidligere DM-kører, og Gave Porsche-mand, tidligere P1-kører, og også masser af erfaring i bilen her. Eller ikke den bil her, men jeg undskylder at køre DM. Både køre DM og køre sim racing, ikke også? Så helt sikkert. Men det har de har alle sammen masser af erfaring, de her gutter her. Ja. Det har de bare. Nu kigger jeg bare lige på toppen igen her, Nick, når vi lige tilfældigvis tilbage her, Kevin Nielsen og Mathias Stockbæk, som bare ligger, nu siger jeg lige så stille, men de ligger og har ro til at køre afsted her, og det har altså skabt det her 1,4 sekunder ned til Victor, som ligger lige imellem, og Rasmus Christensen har hentet partier faktisk på Victor. Nu kommer Stockbæk her, han trækker ud, ser om går han forbi nu. Ja, det gør han. Du kan også se før, at det ser ud som om, at Stockbæk har mere overskud, vil han dreje ind lidt tidligere, og hvis du kan tillade dig at dreje ind lidt tidligere og få en tidligere apex, så sparer du meter. Og du har en bil, der styrer godt, ikke? Eller de er jo ens biler, men han får den bare til at styre godt. Og prøv at se her, hvordan de respekterer hinanden. Så faktisk også, vi kommer ud på, jeg er tvivl om vi har hvidt flag. Fordi vi har under et minut tilbage og er ude på omgang her. Jeg tror, der er en omgang mere. Sidste gang kørte vi i hvert fald 11 omgange. Men lad os prøve at se. Altså, den her, det er i hvert fald mene Kevin, han vinder den her. Ja, det gør han også der. Det er fantastisk fedt at se det respekt, de har mellem hinanden, de to, ikke? Og før kunne vi se, at Victor han havde tabt til dem, og Rasmus kom op til Victor, men nu som om, at Victor trækker fra igen der. Så der er hele tiden, der er virkelig kamp om den, konstant her. Ui. Nu ligger de der, hvis det ved jeg godt, dommerne siger til at køre så meget fra side til side. Det må vi jo. Det er dommerne, der får det dejlige job. Ja, præcis. Det ser fint ud på tv, men det må man ikke. Ja, helt vildt. Og lige nu er der i hvert fald ingen teamorder. Nu kæmper de om den, ikke? Men igen, super respekt. Men Kevin, han får det næste gode sving. Mathias får faktisk en overstyring her, eller hvad? Kan vide, om han mister P2? Det gør han. Det gør han, ja. Han kommer godt for hårdt på gassen, ikke? Så kommer bare ind, for han kører for spidst ind. Så ja, præcis. Sådan. Så er vi altså i mål her. Mega fed kamp på sidste omgang. Det var desværre, det gik desværre ud over Stockbæks andenplads. Men altså, og rigtig godt holdt på af Victor Nielsen her, som altså ender på en andenplads i første heat.
Kevin Nielsen som heatvinder. Allerførste race, allerførste heat i denne DM's afdeling. Fornøjelse. Og Stockbæk på en 3. plads. Rasmus Christensen på en 4. plads. Markus Olsen, Victor Wolfson og Kasper Rishøj, Mathias Nielsen og Julian Bjerre på 9. Super fedt race, ikke? Men her kan man se det der med at prøve at angribe, prøve på virkelig at vinde en position, ikke? Ja, det kostede. Ja, lige præcis. Altså, spændende første heat. Han går lidt tilbage til den anden skærm igen. Nu får vi en samlet stilling her. Altså, man kan sige, Kevin vinder med 6 tier her, fordi at Mathias, han lige misser den i sidste sving her, eller sidste sektion, og Victor får lov til at gå forbi og få en anden plads. Men lige nu er det i hvert fald Fire og RC, som ligger og kæmper om toppen, men der kan jo ske meget nu. Altså, nu har vi så omvendt grid, så det betyder, at vi vinder altså top 8 om til næste heat, og det betyder altså, at Magnus Nielsen altså starter på en førsteplads, efterfulgt af Kasper Rishøj, og så Victor Wolfson, Markus Olsen, Rasmus Christensen, Mathias Stockbæk, Victor Nielsen og Kevin Nielsen så på en 8. plads. Så nu har vi jo set, hvad man hurtigt kan få nogle positioner. Rytter, som henter 11 positioner. Nu fik jeg faktisk ikke lige set, hvordan det endte mellem... Jeg så det heller ikke. Nej, men der er mange ting, vi skal holde øje med her. Her har vi altså lidt facts om banen. Som I kan se, så er banen 22 grader, og det er en rigtig fin temperatur at køre på til den kolde side, og det er rart, fordi så er der altså mere greb i banen. Så, det jeg lagde mærke til, David, det var fra nummer 1 til nummer... Ja, de første 5, de var inden for 1,1 sekund. 1,1 sekund, ikke? Altså, det er jo vanvittigt tæt. Det er mega godt. Ja, det må man sige, ikke? Det er jo... det lover godt. Men lad os lige se, nu bytter de rundt. Og kan de her... Altså, de 5 første, de er lidt hurtigere end resten. Og kan de udnytte det i heat 2? Kan de forbedre sig, og så komme op, og så komme forbi, eller er det ikke muligt for dem? Det må vi jo se. Det er tit set i hvert fald, at de ikke kan udnytte den fart overskud, de har. Ja, præcis. Og der er et lille warm-up her imellem løbene, hvor både teams der kan få lov til at snakke sammen, hvor man lige kan hente et glas vand, og man kan gå ud og slå en streg, så det man skal inden næste heat. Så lige om et øjeblik, om et par minutter, så går starten altså til heat 2, og ja, som der også blev skrevet i chatten, det er virkelig et spændende... Det var et spændende første heat, og rigtig god race, god respekt, og nogle dyk. Altså, jeg tror faktisk ikke, der er nogen af dykkene, som var, nu dykker her, men man simpelthen kommer med for meget fart ind i svinget, og så er den altså ikke bare lige til at bremse ned sådan en bil her, fordi den jo ikke er væk. Den har ikke nogen hjælpemidler på bremserne, så er man nødt til at satse, og hvis der ligger en bil i vejen, jamen, så er det sådan, det er. Og det tror jeg var det, vi så her. Der var i hvert fald ikke på den måde noget intentionelt, og ikke, altså det var meget, meget, meget pæn kørsel med nogle overstyringer, som desværre bremsede et helt felt. Vi så jo i sving 4 på første omgang, Mathias H. Jensen dykker indenom. Jeg kan sådan set godt forstå, at han tager hullet ind, fordi der er åbent. Men foran de kører langsomt, og du skal virkelig være sikker på, at i sådan en der skal du altså helt op forbi, inden de begynder at dreje, for ellers så opdager de det ikke, og så er det går galt. Og det er jo det, vi så jo. Ja, og når de så ligger så tæt i starten af sådan et race, jamen, og banen ikke er større end den er, når du så ligger ind på tværs, jamen, så ligger de altså i vejen, og det koster noget tid, og det er derfor, vi skabte de her tog, som ligesom havde et par sekunders mellemrum. De havde heldigvis en masse fed race sådan fordelt ned i feltet, men det blev skabt et ret hurtigt hul til top 5, som holdt jo det tætte race hele vejen hjem også. Så ja, spændende at se, hvad der sker nu, når vi vinder top 8 rundt. Magnus Nielsen får lov til at køre pole med Kasper Rishøj lige bagved. Så nu har vi altså nogle andre kampagner i toppen, og også rigtig dygtige kører, som jo også kan få lov til at køre defensivt. Og så er det lidt spændende, om de andre gutter fra første heat kan få lov til at komme igennem, eller komme op og få lov til at skubbe lidt, eller ikke skubbe, men skubbe deres positioner lidt frem. Og jeg vil jo sige det, du siger også, det der med, at der sker de her huller i det, og det vil der ske, det kommer også til at ske i 2, at der bliver simpelthen de her forskellige kampe ned igennem, og nogen
Det så vi også, hvor Victor Nielsen han går op på tredjepladsen. Ikke? Det gav lige et hul op til Kevin og Markus. Så sådan nogle ting, det vil ske. Det kan vi simpelthen ikke komme udenom. Heldigvis kan vi ikke det, fordi det er jo en del af race. Og det er også det, der er det taktiske i det. Det er, når du kommer og skal overhale en, så er det jo vigtigt, at i din overhaling, at du sikrer dig så vidt muligt, at ham eller hende, du overhaler, ikke kan komme med ud, så du får et luft på hul og får skabt den her afstand. Så der er masser af taktik i at køre på den her måde også. Ja, det er der. Nu er mellemopvarmningen slut lige om et øjeblik, og der var Kevin. Og vi skal have gang i heat nummer 2 lige om et øjeblik. Der bliver hils på dig i chatten, kan jeg se. Det er dejligt. Ja. Feature-racet, som det bliver kaldt, eller heat 2, som vi kalder det. Klar til start. Lige om et øjeblik. De er gået på grid, og har et par minutter til at komme på grid og få startet. Og her har vi altså starten til heat 2. Magnus Nielsen på en første plads, eller pole position her til heat 2. Kasper Rishøj på en anden plads. Victor Wolfson på en tredje. Markus Olsen på en fjerde. Rasmus Christensen, Mathias Stockbæk, Victor Nielsen og Kevin Nielsen, som vi altså vendt, så vi altså hele top 8, vi har vendt rundt her. Og William Rytter her på den 11. plads, som jo hentede en hel masse positioner, men alligevel ender 11. Og så Martin Buch, Mads Lunde, Mads Lund Jensen. De er fra samme hold. Nej, det er det ikke. De hedder næsten det samme. De er tæt på samme navn. Ja. Frederik Sørensen, Niklas Lund, Kasper Lund, Malte Rømer, Nikolaj Pedersen og Mathias H. Jensen og Tommy Schrøder. Det er meget sjovt, jeg tager den igen fra pitten af, så ja. Og så går starten altså lige om et øjeblik. Vi får først 5 røde lamper, og når de går ud, så går starten. Lad os prøve at se her. Magnus Nielsen, hvordan han kommer fra starten. God start ser det ud til. Rigtig fin start. Rishøj kommer også godt afsted. De kommer begge to godt afsted her. De første biler, de ligger jo bare som perler på en snor ind i sving 1. Eller ligger de tæt. Wow, så det er ikke... Jo, nu kommer han så udenom her. Ja, måske. Se, hvad sker for, hvis så hen til sving 3, der kan ske noget nu. Victor altså prøver at gå på ydersiden her, og mister måske en position. Nej, han holder måske herop til. Her det er tæt. Så kommer de om til første langside her, hvor det handler rigtig meget om god udgang. Det er som om, vi har en Mathias Stockbæk, der har fået en rigtig, rigtig god start. Som er oppe på 5. pladsen nu, ikke? Det må man sige. Hvis Milan Rytter kan gøre det lige så godt i heat 2 som i heat 1, så er det næsten ham, der vinder. Hvis det må man sige. Så mange at placere. Næsten 3 white her, ikke? 3 biler ind mod swing 6 her, ikke? Det er fantastisk at se. Nu skal de respektere hinanden herinde. Ja, Victor Wolfson, der satsede også, bremsede sent, fik en lille lock op på højre forhjul, og så, men redder den. Ja. Og det er godt race, det der. Virkelig. Har vi den Mathias Dahl hernede bagved? Hvad foregår der her? I VG-bilen. Han er lige oppe at skubbe. Han er lige oppe at skubbe. Han er lige oppe at skubbe til Kevin, ja. Det er et kæmpe crash her, det ender med. Ja, Kevin får altså fuldstændig... Han er helt færdig. Der er ingen der hjul på hans bil længere, ikke? Og det er Mathias Dahl, der får bremset for sent ind i sving. Og det er den her... Ja, første omgangs iver, ikke? Altså, husk at respektere hinanden. Men vi har i hvert fald fået et hul her til de første. Hvad er der? 7-8 kører? Vi har ned til en 8. plads, og så har vi lige 1,5 sekund ned til Frederik Sørensen, som kører, og så endnu et hul ned til Kasper Lund. Så ja, det der lille crash, det gjorde altså, man var nødt til at stoppe, men vi har altså stadig en top 8 her, som ligger meget, meget, meget tæt. Men nok desværre, Kevin Nielsen udgår af løbet her. Han har simpelthen for meget skade til, at det kan betale sig at komme ud på 20 minutter igen. Desværre, så det koster selvfølgelig nogle point for Kevin Nielsen. Desværre er det jo sådan i motorløb, at det kan godt være, nu ved vi ikke, det kan jo godt være, at Mathias han måske får en anmærkning for hans fejl, men det giver altså ikke point til Kevin Nielsen. Det er helt sikkert, det gør det ikke, og nu skal Stockbæk, han skal passe på, hvad han gør. Jeg vil sige, han kæmper om, han vil gerne fremad, og det kan han også, men han ligger også og kæmper med Markus Olsen, det synes der skete lidt her, men også det, der ikke skete med ham med Kevin, hvor han lige pludselig mister placeringer, ikke? Altså, han har vundet 2 placeringer lige nu. Ja. Men den er virkelig... det er en hårfin balance. Ja. Men det lykkedes ham, for han har fået skabt hul bagved, og der er også lidt hul op foran, men det er ikke mere, end han kan. Det kan han køre ind, det kan han komme op til Victor Wolfson igen, og især med det fartoverskud, han havde i første heat, ikke? Så jeg tror, han var hurtigste mand, og det kan vi se, at han har allerede hentet dem nu, ikke? I den her nedbremsning. Så har han fat. Kasper Rishøj her, der prøver på... eller får en overhaling måske her? Eller har de kontakt? Hvad foregår der her? Jeg tror bare, det var en overhaling.
Det tror jeg, det var. Det var måske det driver change til en P1. Så Kasper Rishøj nu i front og trækker Magnus Nielsen rundt her. Og de ligger så tæt. Altså Wolfson lige bagefter. Nu har Mathias Stokberg også fået lukket hullet. Ja, og Wolfson Victor prøvede at gå ud. Victor Wolfson prøvede at gå udenom med rundt i svinget, ikke? Men det tror jeg bare, han mistede på, og så er Stokberg altså lige i hælene på ham. Ja. Prøv at lægge mærke til det, altså linjerne de kører. Prøv at virkelig lægge mærke til sådan en som Mathias Stokberg. Hans linjer er lidt anderledes end de andres. Han kører ind, som jeg lige kan se det her, jeg kan også give ret i, det hakker lidt. Men han har det her overskud her, han kan få bilen til at arbejde, som han gerne vil have den til. Og det gør bare, at det spiller bare for ham, ikke? Hvor han lige drejer lidt med ind, får lidt mere farten med, og så kan han komme afsted ud i svingene. Så er det spørgsmål, om han kan overhale, afhængig af, hvordan de andre de kører defensivt. Der var lige Victor, der låste rigtig meget på venstre side her. Er det vi ser noget? Det er Julian. Hernede bagved her ved, det er igen RC og Fire, der kæmper. Hvad sker for Julian? Julian han får 5 sekunders straf. Ja, men han har vendt at ramme ind. Og hvem har været det? Ham, der snor der? Det er ham, der snor. Han får 10 sekunders straf, synes jeg, der stod. Ja, den har han så taget der selv. Det kan man sige. Og nu har Stokberg altså op på den 3. plads. Og det er Magnus Nielsen, der er røget ned, kan jeg se her. Nede og kæmpe med Markus Olsen. Kommer også på ydersiden her. Nu ligger Magnus Nielsen altså nede imellem Markus Olsen og Victor Nielsen. Ja, det går stærkt. Ja. Men vi kan se lidt, den fart, Victor Nielsen havde i Heat 1, den har han ikke helt kunnet udnytte nu her i Heat 2. Kan ikke rigtig komme frem og komme forbi. Så det er lidt det her, det er altså svært at udnytte det. Ja, og nu følger vi Christensen her, som jo også har kørt rigtig stabilt. Han har fået en position, men han er faktisk inden for den her distance op til Stokbæk. Så medmindre han skal køre meget defensivt igen med Markus Olsen og Victor Nielsen bagved dem, så kan han godt komme hen og skulle lukke det her hul. Men altså, fin fjerdeplads indtil videre her til Rasmus også. Ja, og han skal jo passe på mig ikke, altså Stokbæk, han skal virkelig tænke taktisk nu, fordi får han dem med op bagfra, så kan han jo miste helt vildt meget, hvorimod de kan bare stikke af, ikke? For de har hullet. Så får kørt nogle omgang nu for luft, og så kan man begynde at angribe igen. Ja, præcis. Men det ser ud som om... Stokbæk laver et dyk her på Victor, det tror jeg. Han kommer der, ja, helt fair, han skulle der ikke problemer. Og Victor, han giver sig også. Lad ham bare køre forbi og lægge sig ind bagved, det er meget fornuftigt. Og så er det måske det, Victor, han tænker, okay, han kan se Rishøj, han er ved at stikke af. Så lad Stokbæk komme forbi, og så hente det igen. Ja, fordi hvis Victor kan lægge og hænge på Stokbæk, jamen så skal Stokbæk nok forsøge at lukke hullet til Rishøj. Men Rishøj har fart på lige nu. Og, men det tror jeg tror Stokbæk har det mere fart til, han sætter også hurtigst omgang nu. Ja. Så det lukker han, og han er så tæt på, så det er meget fornuftigt gjort af Victor Wolfson det her, og lade Stokbæk gå forbi. Og det er det der, som jeg synes, ser racerkører, de har ikke det der mentale overskud i at prøve at være taktisk. De vil prøve at forsvare sig, de vil prøve at ligge og spærre. Det er det altså en fornøjelse at se, at der er en her, der kan tænke sig om. Fedt. Det kan i hvert fald vise sig at være rigtig klogt, for nu har han faktisk næsten lukket hullen, Mathias og Wolfson næsten lige bagved. Men det har også Rasmus Christensen har faktisk hentet yderligere 3 tier på den lille gruppe her i fronten, og nu vil jeg også være op og lege med om top 3. Og Markus Olsen og Victor Nielsen lige bagved. Ja, han kører stærkt der. Her Stokbæk får et dyk her på Rishøj, og Rishøj lukker ham også bare rigtig fint forbi her. Ja, sådan der. Og det kan de se, han har så meget mere fartoverskud end de andre, ikke? Det er vildt det her, som han kører. Ja, han har i den grad hentet jeg så for et år siden på en messe, hvor jeg stod og så de her sim køre, og der var Mathias Stokbæk en af dem, hvor jeg står og kigger rigtig meget på fødderne, altså nogle racerkører, det kan jeg godt lide at se, hvordan de arbejder, og det var... Der var flere kører til den her messe, og der også nogen, der ligger andre steder i feltet. Der kunne man bare se, at Mathias Stokbæks pedalinput, det var flot. Det så virkelig godt ud. Og det er jo det, han udnytter her, fordi bilen gør jo det, som han giver den besked på via hans fødder. Så det er speederen og bremsen, der afgør, hvordan den bil den kører, og det er han bare god til. Ja, bestemt. Fordi når man starter med at køre simracing, så tænker man, jamen det er da rettet, jeg drejer med. Ja, det er rigtigt. Men hvis du laver den kombination med speeder og bremser, og så er det jo det er nærmest halvdelen
af dit, moment rundt i svingen der. Ja, det er. Nu kommer der kamp om det anden tredjepladsen, så Stockbæk får ikke lov til at stikke af. Det kan så være, han gør det nu, fordi Wolfson går ind om, og de begynder at kæmpe om anden tredjepladsen, ikke? Ja, og nu er Rasmus Christensen op på siden af Rishøj også. Ja. Får han indersiden her, Rasmus? Det gør han faktisk. Ja, det gør han. Ja, og nu kommer, hvem har vi med der på fjerdepladsen? Markus Olsen. Ja. Han udnytter den der fuldstændig, ja. Så nu der er byttet rundt, var. Der bliver godt nok byttet rundt. Fra til at så lægge 5'er nu. Og her Frederik Sørensen fik vi lige et glimt af, som ligger og kæmper lige bag ved Magnus Nielsen, som startede forrest i løbet her. De har næsten et sekund til top 6. Men top 6 lige nu ligger rigtig tæt. Også som perler på en snor her, som vi snakker om. Der er et lille bitte gap mellem 1'eren og 2'eren nu. Christensen skal holde på for at holde ved Victor. Men indtil videre har det været en god beslutning for Victor Wolfson at lukke Mathias forbi tidligt, så han bare kunne holde på, også i hans dyk på Kasper Rishøj, som desværre for Kasper altså koster ham ikke bare 1, men 3 positioner. Og det er selvfølgelig ærgerligt. Ja, den har været dyr, ikke? Men det er jo sådan et race her. Jeg er lige ved at sige, kunne vi, det race, vi ser lige nu, kunne vi overhovedet have drømt om, at det er så godt, ikke? Altså, det er jo fantastisk. Høj, det har vi en, der er tæt på. Det er Victor Wolfsons forenden, vi ser her oppe i meget tæt. Lige op og på. Nok se, ikke røre, ikke? Det er så fedt. Ja, det bliver. Og han kiggede bare meget, meget. Han var nærsynet. Ja, det må man sige. Ja. Og det er fedt. Og den her kombination, det er så fedt. Den kombination her ned igennem Maggie til begge, så den er ikke op. Det er fantastisk. Nej, men må ikke bumpdraft, og det kan de her biler faktisk heller ikke holde til, desværre. Den gik Edde. Kevin er kommet i chatten og har trukket bilen. Det lignede også, at der skulle mere end et par minutters repair til, desværre. Hvad har vi der? Er det Rømer og Lund, der ligger og kæmper der, ikke også? Med, jo, det er det. 10. plads. Det er det nemlig. Kasper Lund og Malte Rømer, som ligger og kæmper her. Har lidt en af de her små kampe, som ligger for sig selv, som kan vise sig at blive rigtig spændende også, for de ligger altså meget rigtig tæt her. Og nu går de ud på lap 6, så der er altså stadig næsten halvdelen af løbet tilbage. Vi er lige overskredet halvdelen her ved 10 minutter. Ja. Men det er det, de skal ligge og overveje nu også. Og sige, skal vi prøve at se, om vi kan køre os frem i feltet? Hvad har det? Det er faktisk Rishøj, der har en stor tur der, ikke? Det var Rishøj, ja. Vi ser den lige igen her. Er der en kontakt, eller er det simpelthen en... Nej, jeg tror ikke. Så er det fordi, han bremser for sent, ikke? Hvis det er. Jeg har faktisk svært ved at se, om han er oppe og ramme Victor der. Men, jeg tror måske, han rammer lidt. Han kommer for stærk ind i svingen, og så spænder han rundt. Ja, den kommer i replay her. Måske vi får den fra en anden vinkel. Fra en anden vinkel, ja. Jeg tror, vi får... fordi at... men jeg tror også, du har ret i, at han bare lige op og hænge på bremsen, fordi han er nødt til at... Har vi en kontakten her? Det er lige op og... Jeg tror faktisk, han er oppe og ramme ham. Og det... Måske bliver han lidt overrasket over, at den foran, han måske holder for stille ind i svingen, ikke? Kører lidt for langsomt ind i svinget, og så er han nødt til at bremse lidt efter til sidst, og der er bagenden for løs, så snurrer han. Ja, fordi der er man på vej rundt i et sving, og der skal du altså ikke flytte fordelingen på bilen helt op til forhjulene, fordi så ryger den altså. Og det er det, der sker her. Og den er levende med bagenden der, det skal den være for at dreje ind i svinget, ikke for at bilen roterer. Og hvis du så lige skal til at bremse efter, eller lige, så kommer det der, så sker det. Men nu har vi de 4 første, ikke? Det gav lidt luft der. Det er lidt luft, og så kommer der et angreb her fra Rasmus, måske på Victor, eller hvad? Ja. Det tror jeg, han får lov til at få den. Eller hvad? Og så skal han jo sørge for... Ja. Skal han passe på nu, at... skal sørge for, at Markus ikke går med, og det gør han ikke. Markus bliver faktisk pænt bagved. De kører tæt her. Det er helt vildt. Men igen, du kan, som du sagde, den her, når de ligger så tæt på hinanden, så kan de ikke... Altså, de kan simpelthen ligge og have drag på hinanden, altså, så ligge i tog, ikke? Så de bare bliver trukket med ned ad langsiden, så de kan ikke få det i luft. Ja. Der skal ske noget. Og det er også, nu bliver det også skrevet i chatten her, de kan jo, at når de er teamkammerater her, så kan de jo, han er ude at give ham noget drag. Han er ude at lægge sig bag ved Stockbæk, og Stockbæk på den måde trukket Rasmus frem. Ja, det så lidt optimistisk ud, det overhandelsforsøg der fra Olsen af. Nå, det så jeg faktisk lidt. Ja, jeg så det lige sådan halv, jeg synes, det så lidt vildt ud, men ja.
Jeg kunne se Lasse Sørensen har skrevet noget med gaffatape kunne fikse mange ting, om det var... Ja, men han fik lige, jeg tror han spurgte Kevin, om han kunne låne nogle reservedele fra den smadrede bil til næste årløb. Ja, okay, ja. Det er jo også en snak, som er meget relevant, hvis vi snakker rigtig race her, fordi så kan man jo bruge det, man kan på de smadrede biler, ikke? Jo. Jeg vil sige, det er kraftig gaffatape, de skal bruge i hvert fald, så ja. Ja, lige præcis. Ja. Så Mads Lunde her. Første DM for Mads Lunde, så vidt jeg ved. Ripple er repræsenteret her i Division 1, og han har altså også kørt og kæmpet rigtig flot. Ligger lige bag ved Niklas Lund RC her for kampen om 13. pladsen. Nu vil jeg have skrevet Tarzan i chatten. Jeg må ikke være refereret til hans afsindigt flotte lange hår. Det kan altså noget. Det kan noget. Sådan det er. Ja. Og lad os se her, om han får bygget den op, så han kan få speeden ned ad Hanger Straight, og så kan gå forbi dernede. Det ser sådan, han gør det i hvert fald godt her. Prøver virkelig at komme godt med, men lad os se. Måske lidt for meget afstand op til. Se, han prøver dykket her faktisk. Ja, men så skal han udenom Lund, eller hvad hedder han? Ja. Så spørgsmålet er, hvad det er for den er... Han går ind og lukker lågen, ikke? Og se her, om han kan hænge på udvendigt. Det kan han ikke, så bliver han lukket af der, ikke? Ja. Og det er det her taktiske i at ligge og spærre lidt, i at køre lidt defensivt. Det er det, jeg synes, der er lidt kedeligt. Jeg kan bedre lide det andet, hvor du kører herreræs i stedet for. Det er mere mig, synes jeg. Ja. Så bremser man lidt senere og sikrer sig, at den anden ikke kan komme med ind på langsiden og så videre. Så er det det, man gør. Men, ja. Men der er altså også... der er en 3 omgange endnu, hvor Niklas han altså skal holde ham bagved, og lige nu der ligner det, at Niklas presser bilen mere, end Mads han gør. Så lad os se, om han kan blive ved med at holde ham bagved. Det er altså også interessant. Ja, det er. Og, og der er selvfølgelig også point at køre om, og så videre, ikke? Også hernede omkring sig, så det man kan lave om at alt det, man kan, ikke? Kan vi, hvis vi kan få de teleporteret op til kampen om 5. pladsen, de ligger altså også, de ligger også tæt nede ved Victor Truslev og Magnus Nielsen og Frederik Sørensen. Der har vi dem. Og se hvor tæt de ligger her også, Magnus og Frederik. Altså det er, de har bestemt ikke givet op. Jeg lige vil sige, at Frederik han var oppe og næsten at lave den, som vi så før med voldsomt oppe i bagvæsmækken på Stockholm, ikke? Altså, helt op og sige hej. Ja. Den her sektion, den føles også bare rigtig godt i en F4-bil, hvis man nævner den. Og den er så fed. Det er den. Altså, der vil jeg sige, der kommer Frederik rigtig, rigtig flot igennem. Det gør han. Men så synes jeg, han på vej ind på langsiden, han stopper farten lidt ved at prøve at gå til venstre for tidligt, i stedet for bare at åbne rettet op og tage farten med ind på langsiden. Og så vente lidt, når du kommer længere ned, og så gå forbi. Så virkelig, det gælder om virkelig, når du kommer ind på de her langside, jo mere du får din forhjul til at pege lige ud, jo mindre friktion, jo mindre modstand har du, jo mere fart kan du tage med ind. Kan du bare tage en enkelt kilometer i timen mere med ind på langsiden, jamen den kan du vinde hele vejen ned ad langsiden, ikke? Ja. Virkelig vigtigt at tænke sådan. Hvad sker der her? Nu får vi overhalingen fra Mads Lunde her. Det ser sådan ud, ja. Om han er i hvert fald længere frem her. Nej. Eller hvad? Jo. Det er det samme som før. Det er samme sted. Ja, det er det samme sted i hvert fald. Hvor han forsøger at køre den udenom, og der lukker Niklas Lunde, altså Niklas Lund, undskyld. Det er jo fair kørsel, det er slet ikke det. Der er jo ikke noget med, der er jo ingen svinestreg i det der, det er helt fair. Ja, præcis. Får vi den lige igen her? Det får den lige igen der, ja. Og det er, fordi han går venstre om, fordi Niklas han kommer ud på hans exit derude i højre side, ikke? Så derfor er han nødt til at trække til venstre så tidligt. Ja, men han er også, han er ude og... Altså, han er altså længere frem. Jeg tror, det er flere omgange i streg, de gør det her, for den her gang var han længere frem, ikke? Så vi ser vi ser lidt flere omgange efter hinanden. Måske har vi overtaget her, eller hvad? Den er der. Nej, det er den ikke. Jo, så skal han anden på langsiden her, selvfølgelig. Jo, han har farten nu. Yes. Han får bedre fart, ja. Skide godt. Super kørt, flot. Flot overhæng her for mig. Vi får endnu en kamp her mellem de to. Er det Niklas Lund, der tager den tilbage her? Det ser det ud til. Det går sådan ud. Nu er vi omme i sving 5, og hvor han ligesom får den tilbage. Sving 7 her. Ja. Og ind på den gamle pit lang side. Ja. Skal der lige love for, at der er gang i kampen her. Nu ligner det, at der bliver slået lidt hul. Ja, det gør.
Men altså, det der, som vi har set så mange gange, altså, det blev hurtigt kørt ind med slipstrømmen. Nu er han faktisk helt op igen, ikke? Ja, præcis. Ja, og så skal han være tålmodig her og bygge farten op til, at han kan komme med ind på Hangar Straight, og så tage den dernede. For den der lange siden. Prøv at se de 2 forskellige linjer. Og der vil jeg se helt... Prøv at se, hvor meget mere fart han tager ud nu, Lunde. Ja, han er ude at lukke døren for ham. Ja, og så kommer han på indersiden nu. Sådan. Nu har han indersiden i det sving, hvor han ligesom havde ydersiden før. Ja, så bør han gøre den færdig nu. Ja, præcis. Kan vi komme tilbage til live? Fedt race, ja. Men lad os se, hvad der sker op foran igen. Sådan. Kom vi tilbage på banen. Og vi er faktisk ude på sidste omgang. Sådan der. Det ser ud som, at han har fået lidt luft nu, ikke? Og Rasmus Christensen og Victor Volsund, de ligger og kæmper om andenpladsen. Ja. Og Rasmus er inde og tager en defensiv linje. Ja, det kan han godt gøre der. Også, der vil jeg sige, sidste omgang, der må du godt være lidt defensiv. Ja. Han har i hvert fald opgivet at hente Stockbæk. Nu kæmper han altså for at holde Wolfsson bagefter ham. Ja, det gør han, ja. Men det er ikke meget, han har mistet til Stockbæk. Det synes jeg altså ikke. Trods det, han prøver at lave det her lidt, være lidt defensiv. Så han har jo næsten kontakt igen, så når vi kommer ned til næste sving hernede, jamen så er han næsten oppe bag igen. Ja. Oj. Han holder altså godt på her. Ja. Og har vi de sidste... Ej, det er den her flotte sektion, som vi ikke ser så godt herfra. Ja. Øj, der var han altså næsten tæt på græsset der, Mathias Stockbæk, ikke? Og mister han for meget nu ned af... Kommer han for dårligt ind på den her, ind på hængersvær? Rasmus forsøger i hvert fald at holde sig på indersiden her. Og Victor, hvad gør han? Men lige så meget, jeg tror lige så meget, han er inde for at lukke af, så Victor ikke kan dykke indenom. Jeg tror mere, det er defensivt, han gør det. Det kan godt være. Ja, simpelthen for at være, han er tilfreds med andenpladsen. Ja, nu har vi et par... her, Victor prøver på udsiden her, at vi har lige et par sving tilbage. Og Magnus Olsen gør også, hvad han kan for at hænge på. Hvem har den bedste udgang her? Det må være Rasmus. Eller hvad? Nej, det har Victor. Den er tæt. Den er uhyre tæt. Jeg tror, det er Rasmus, der ender foran her. Det er det også. Det er det også, ja. Uhyre, her har vi altså kampen på 5. pladsen. Ej, de kommer tæt hernede af. Hold da op et race. Og her Kasper Lund, der får parkeret inde her. Og det så er det Niklas Lund, der vinder kampen mellem Lund og Lunde, ser det ud til. Ja, det er det. Yes. De kom der, og her er Milan Rytter. Martin Buch. Mathias Dahl kommer ind over målstregen her. Og så Mads Lund på en 19. plads. Schrøder kommer aldrig på banen. Kevin Nielsen her, der holder fint i pit. Ja. Og de kører sig rundt her. Kevin og Kasper Rishøj er lige op og sige tak for løb her til Mathias. Det er altså rigtig, rigtig fint. Her har vi resultatet fra vores feature race, vores heat nummer 2. Vi har altså Mathias Stockbæk som overall winner af heat 2. Rasmus Christensen på en anden plads. Victor Wolfsson på en 3. plads. Markus Olsen på en 4. Victor Nielsen på en 5. Magnus Nielsen, som startede pole, har faktisk forholdt den på en 6. plads. Og så har vi Frederik Sørensen på en 7. Og Malte Rømer på en 8. Kasper Rishøj på en 9. som også var oppe at kæmpe om toppositioner. Helt op på en anden plads. Man får et lille spænd og holder en 9. plads. Julian Bjerre på en 10. plads. Mathias H. Jensen på en 11. plads. Kasper Lund på en 12. Niklas Lund på en 13. Mads Lunde på en 14. Den fine kamp, vi så før. Nikolaj Pedersen på en 15. Milan Rytter på en 16. Martin Buch på en 17. Mathias Dahl og Mads Lund. Og så Kevin Nielsen, som desværre udgik af løbet efter det lidt voldsomme crash. Det skal så også siges, som der også bliver skrevet her, de her stillinger kan jo godt efter nogle dommerkendelser ændre sig, fordi vi ikke har taget højde for de eventuelle tidsstraffe, som bliver lagt på nogle af de incidents, eller nogle af de andre forseelser, der har været i løbet her, og sådan er det også med løb 1. Vi vil selvfølgelig forsøge hurtigst muligt at opdatere jer på de sociale medier med en stilling, så følg med på min Discord, på ESR's Discord, eSport Racing, og så skal vi nok sørge for at få delt en samlet stilling, også en pointstilling på det her første afdeling af DM. Det har altså været
Altså, jeg er rigtig glad for, at vi så en masse respektfuld, men tæt race her, som jeg havde forventet. Så det må man sige at blive indfriet her. Hvad sidder du med tanker efter sådan en første afdeling her? Så prøver jeg lige at se, om jeg kan få fat i Kevin, mens du giver et rigtig fint svar på det. Ja, men det er lige ved at få luften her, ikke? Jeg synes virkelig, det er jo fantastisk race. Og Heat 1, der var 1,1 sekund fra nummer 1 til nummer 5. Her er der 0,6 tiendedel af et sekund fra nummer 1 til nummer 4. Altså, det er jo helt vildt, så tæt det er. Og hele vejen ned igennem. Og stor respekt for kørerne, og imellem kørerne, synes jeg også. Der var lidt steder, hvor der lige var en, der ramte hist og pist, men det var minimalt. Altså, jeg synes, utrolig flot, virkelig godt kørt. Og så også det her, at de kan ikke bare stikke af. De kan ikke, der skal virkelig noget til, for at de kan få luft. Så blev der altså hentet igen. Og så havde vi jo. Der blev jo byttet plads, altså Mathias Stokbæk, som startede 7 og kunne køre op og vinde, ikke? Men det er jo ikke bare noget, man lige gør. Og så det her taktiske, og stor ros til, hvordan de respekterer hinanden, og også se en Victor Wolfson, som giver plads, og prøver at køre taktisk og siger, okay, han er lidt hurtigere end mig, lad mig prøve at følge med ham, og så prøve at angribe senere hen, ikke? Altså, det er så dejligt at se sådan noget. Det synes jeg har været super fedt. Ja, jeg synes også virkelig, det har været rigtig godt her. Nu begyndte det lige at flimre for mig her, fordi at vores broadcaster, han røg ud. Men så tilbage i studiet her. Jeg forsøger lige at få fat på Kevin, så det kan være, at du vil præsentere, hvornår og hvad næste afdeling er. Nu skal jeg huske mig. Det er om 14 dage, jo ikke? Det er om 14 dage, ja. Det er om 14 dage, og det er Suzuka. Yes. Hvis jeg husker helt ret. Og grunden til, at jeg er sådan lidt i tvivl, det er, fordi det er ikke sikkert, at jeg er med. Jeg er muligvis på et andet job på det tidspunkt, som jeg er lige ved at få styr på. Så jeg tager en der i gang lige nu. Men det bliver jo også, det er også virkelig en herre-racerbane, ikke? Og lad os se om, det er jo en bane, der har historie fra, at Ayrton Senna og Alain Prost har afgjort VM i Formel 1 derovre et par gange. Så det er... Der bliver drøn på, og vi har også de her lange langsider, men vi har også nogle rigtig super fede svingkombinationer. Så jeg tror, det kommer til at minde lidt om det samme, ikke? Som her på Silverstone, vi har også nogle gode nedbremsningszoner. Så godt race, stor respekt mellem de forskellige kører, som jeg tror, de tager med ind i næste race også, og de tænker sig virkelig om, så super godt at se. Super. Jeg skal lige have trukket Kevin her. Så du får alt det her teknikken til at fungere. Ja. Jeg kan ikke trække ham. Hvem kan jeg... Kan vi lige få... lige 2 sekunder, så er der. Fordi det kunne være sjovt lige at få en kommentar fra Kevin. Og... Ja, det kunne det at høre ham med, hvad han har at sige til det. Ja. Han er nok ikke super glad. Han er nok en lille smule skuffet. Han har trukket. Ja. Er han det? Er han herinde nu? Ja. Nå, hej Kevin. Velkommen til. Dag. Mange tak. Dejligt. Nå, altså, har du det der link, jeg sendte til dig, har du trykket på den? Ja. Og du... Ja, altså, jeg sidder inde med kamera på et eller andet sted i hvert fald. Nå. Okay, den kan jeg... lige prøve at gå ud og prøve at join det igen. Ja, ellers sender jeg dig bare lige et nyt link. For vi kan få dig for dit flotte ansigt på, jo. Det er jo lige det, jo. Det er lige det, jo. Kevin, I havde et flot første løb. Ja. Hvordan, altså vi snakker lidt om, når I nu lægger sådan 3 i toppen der på, altså i 3 fejrekører, hvad har I nogen, du ved ikke, hvad du må sige, men har I sådan en, nu kæmper vi ikke, drenge, eller hvad? Eller er det bare fuld pedal? Nej, det har vi jo sådan ikke. Vi ligger bare og prøver at køre klogt, og jeg tror, at den måde, vi kørte mod hinanden på, det var også den måde, vi ville køre over for andre på, fordi at lige meget hvad, så i de biler her, så er det bare dumt at ligge og fight for meget, fordi man mister bare super meget tid. Så det er bare med at prøve at køre, når vi er ude i fronten, så bare lade være med at fight, fordi at så kan det være, at 3'eren og 4'eren begynder at fight, som også skete. Og så er det, at top 2 de får et hul, så vi så kan ligge og fight til sidst, hvor vi har god plads til det. Så jeg vil ikke sige, at vi ligger og siger, at nu må du ikke overhælde. Vi alle sammen, vi er jo
vi har tilmeldt os for at vil vinde. Så jeg synes også, at vi alle sammen skal have en chance for at prøve at vinde. Ja, jamen det synes jeg sådan set virkelig rigtig fint. Jeg tror også, det var det. Nu så vi det også på sidste omgang her i Race 1, hvor Mathias begynder at kæmpe og hente en position, som desværre går galt i de sidste par sving. Men mega fedt, tæt race, og også super respektfuldt egentlig, og det er jo dejligt for os at se, at det ser godt ud på kamera. Så tak for det. Ja. Vil du, har du nogle spørgsmål, Tommy? Ja, jeg har det, som vi snakkede om, inden vi startede op, Kevin. Jeg kunne godt tænke mig lige at høre lidt, hvad er forskellen for dig, om du kører i Porsche, eller du kører i en formelbil? For jeg ved i virkeligheden, at der er stor forskel, men hvordan er det? Der er jo kæmpe forskel på de to biler, så det er jo også en type bil, som jeg overhovedet ikke har kørt før. Så ja, det var at steppe ud af min comfort zone fuldstændig, og skulle begynde at køre Formel 4. Normalt så kører jeg jo GT og Porsche Cup og så videre. Så ja, det var fuldstændig anderledes. Altså, det her med at skulle bruge downforcen i bilen, det er jo helt klart det, som der kræver mest tilvænning. Ja, hvordan tænker du, at det er en tilvænning for dig? Jamen, der er jo det med bremsen, for eksempel nu, hvad den hedder, når der er mere downforce på bilerne, så kan man jo tillade sig at bremse mere og mere aggressivt, hvor at en Porsche Cup, som der heller ikke har ABS, den vil bare låse dækkene med det samme. Så man kan bruge bremsen noget mere, og det samme med speeder og så videre. Det samme, hvis man mister en high downforce bil, så er det også nemmere at spænde rundt lige pludselig, fordi at så går det fra, at man har alt downforcen, til man lige pludselig ikke har noget downforce. Hvor i Porsche Cup'en, der kan man godt tillade sig lige at slide en lille smule her og der. Ja, jamen jeg synes, det lyder meget bekendt, det du siger der. Så det var ret lige at få sat de ord på også. Så det er også de tanker, jeg har haft omkring det. Så ja. Og der kan du faktisk sige, at Porsche, det er lidt mere sådan en gammelmandsbil, eller hvad i forhold til formelbilen? Jeg vil sige, med Porsche Cup'en, der skal man skal være lidt mere påpasselig, kan man sige. Der er ingen traction control, det er der så heller ikke i formelbil, og der er heller ikke noget ABS, det er der heller ikke i formelbil, men der er bare ikke noget downforce i de biler der, så man skal bare være lidt mere påpasselig. Det samme med dæk også, der skal man også passe på med Porsche Cup'en, fordi at hvis man begynder at slide for meget, eller får drejet lidt for meget osv., så kører man også dækkene i smadre. Hvor lang tid har du brugt på at omstille dig fra Porsche til formelbilen? Jamen altså nu... Jeg vil sige, jeg har desværre ikke haft super meget tid, men da jeg fandt ud af, at det var Formel 4 til DM, der købte jeg bilen, og så begyndte jeg bare lige at køre en lille smule for sjov, og så var det først rigtigt, jeg gik i gang til prækvalen her i sidste uge. Ja, okay, ja. Så du er ikke en af dem, der var på de der 700 omgange, kan vi regne ud? Nej, det var jeg i hvert fald ikke. Det var jeg ikke, nej. Men det er også den der omstillingsparathed, ikke også, og kan gøre det, ikke? Så, ja. Ja, lige præcis. Så ja. Fedt. Og hvordan har du så efter udgået hit 2? Ja, altså, det er jo sgu super ærgerligt. Jeg vil også sige, at man kan jo også forvente det en lille smule, fordi at det er jo bare open wheelers, og at den mindste kontakt, så spænder man bare rundt. Og det var så det, der skete, og det er jo lab 1, og det er tæt, og alle vil gerne vinde. Der er nogle kører, der er mere aggressive end andre også. Så det er jo sådan, som det er, kan man sige. Ja, du har prøvet det før, tænker jeg også. Det har jeg. Men hvad synes du generelt, blev der kørt pænere her, end i Porsche Cup'en? Eller er det det samme, eller er det værre? Hvis du lige tager dit udhold væk. Nu kan man sige, i race 1, der havde jeg jo min teamkammerat bag mig. Så der vil jeg også sige, altså vi prøver selvfølgelig også at passe på hinanden. Så vi kørte jo også pænt mod hinanden, kan man sige. I race 2 nåede jeg jo desværre ikke så meget. Men jeg ved i hvert fald sidste sæson, der synes jeg personligt, der blev kørt virkelig pænt. Der blev kørt færre, og der blev kørt hårdt. Men det var også pænt. Men jeg ved ikke så meget indtil videre endnu i den her sæson, fordi at jeg har jo ikke rigtig jeg har ikke prøvet at have haft en anden bag mig, udover en teamkammerat. Så vi må se, hvordan det bliver de næste forløb. Ja, selvfølgelig ja. Men vi synes i hvert fald, det har været super godt, og meget færre kørsel, synes jeg, har været. Hvor de har respekteret hinanden. Altså, jeg tror ikke, vi kommer aldrig ud over
uheld, det vil ske, når man er der på grænsen. Så det er en del af gamet, desværre også. Ja, det er klart. Ja, det er det. Ja, præcis. Altid. Altså, jeg synes virkelig, at det var... Altså, nu var vi jo til testløbet i sidste uge, og der synes jeg godt nok, der var meget kaos, men folk har heller ikke noget at tabe, så vi havde også forventet, at vi ville få mere tæt race her, og det må man sige, og at det har været, det synes jeg har været rigtig spændende, og meget, som jeg også sagde, for meget respektfuld race, altså, og hvis man kommer for hurtigt ind i et sving, så er der altså ikke så meget at gøre, end at prøve at redde den, og det der desværre det, der sker, og vi får nogle påkørsler, og som spærrer banen og skaber nogle gaps, men bibeholder en masse fede kampe ned igennem feltet. Så hvor meget repair havde du på din bil? Ja, jeg ved det ikke. Jeg så det slet ikke. Jeg kom bare direkte i pit, og så... Jeg vidste jo godt, at det var over jo. Jeg havde ingen bagving. Jeg havde næsten ingenting på bilen tilbage. Efter at blive ramt af flere biler. Ja. Så ja, jeg vidste jo lige så snart den første påkørsel var, så vidste jeg godt, at det var over. Ja. Og det er jo også... Det er nok også en af de store forskelle på en F4 og en Porsche Cup, hvor man godt kan køre lidt mere til den i en Porsche Cup-bil, men de er altså lige lidt mere følsomme her. Ja, lige præcis. I Porsche Cup, der er det bare lige lidt nemmere at ligge og puffe lidt til hinanden. Det kan man bare ikke i en Formel 4. Nej. Hvis man fletter hjul, så flyver man der i hvert fald. Ja, vi havde nogle eksempler på, hvor der blev flettet godt og grundigt hjul, og hvor det både gik galt, men vi havde også nogle gode eksempler på, hvor de faktisk kommer ud af den i svingene, men det er super farligt, fordi den er så følsom på de her hjulophæng. Ja. Så skide godt. Nå, men vi nåede lige at få fikset kameraet her til sidst. Det var sådan det med teknik, men Kevin, tusind tak, fordi du lige vil sætte dig på, og måske jo lige slutte af med, altså nu har du været Danmarksmester, og nu vil du selvfølgelig gerne forsvare det, men nu, og selvom det er et andet format, men hvordan har du kunnet mærke det der med at være mester? Har du kørt nogle løb? Kører man anderledes, når man er regerende mester? Jeg vil ikke sige, at det som sådan har påvirket min kørsel. Man skal prøve at lade være med at tænke på det, fordi at for nogen i hvert fald, der tror jeg godt, det kan være en dårlig ting at bare tænke og få unødvendigt pres på en. Jeg kører egentlig ligesom jeg altid har gjort, og jeg tager de chancer, som jeg føler giver mening. Og ja, jeg tænker ikke over det, nej. Det er selvfølgelig, det er fedt, og det de første par uger bagefter jeg vandt titlen, altså der var der stadig lidt spøjst at tænke på, at jeg er Danmarksmester i det her. Ja, altså man skal prøve at lade være med at lade det påvirke en, når man kører. Men kan det ikke påvirke dig på den gode måde i stedet for at vide, at jeg kan? Jo, selvfølgelig. Altså, hvis man tænker på den måde, så jo. Fordi at jeg ved jo godt, jeg har muligheden. Og altså, jeg ved også, at jeg er hurtig nok til at kunne vinde. Nu er det så en anden bil, som er ude af min comfort zone, som jeg sagde. Så der er lige lidt forskel der, men jeg kommer jo stadig ind med tanken om, at jeg skal vinde det her. Men jeg prøver også under selve løbet, der tænker jeg ikke over det overhovedet. Der er det bare at køre, ligesom hvis jeg havde sluttet 20 sidste sæson. Men jo, altså... Ja. Men troen på ens egne evner kan i hvert fald være med til. Ja, fordi du ved, du har gjort det før. Jamen, så kan jeg godt igen. Ja, lige præcis. Mega godt. Kevin Nielsen, tusind tak, fordi du ville kigge forbi. Og held og lykke med forberedelse til Suzuka. Og så glæder vi os til at se jer på banen igen om 14 dage. Ja, jamen jeg ser også frem til en ny afdeling, som der forhåbentlig går bedre. Ja, præcis. Jamen det er for dit vedkommende. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja, for holdet, der gik det vist rimelig godt med en sejr og en tredjeplads i første race, og så en etter og en toer i anden race. Det kunne jo ikke blive meget bedre, kan man sige. Ja, og lige så, præcis. Hvad var det? 1, 2, 3 i kvalden, så det var perfekt. Ja. Det var super flot. Så god team effort for Fire, må man sige. God start for jer. Men vi snakkes ved, Kevin. Ha' det dejligt. Det gør vi. Jeg er lige med. Hej igen. Fedt.
Det er altså rart, at de får nogle kommentarer fra dem, der ligesom har siddet på banen. Vi kan jo sidde og gætte nok så meget på, hvordan det er at køre race. Men også en meget fin kommentar fra Kevin her. Jeg tænker ikke over noget pressen, når jeg ligger og kører, så kører jeg race. Og det er jo det der mindset, som man ligesom skal ned i. Det ved du meget mere om, end jeg gør. Jeg har vist læst lidt om det engang, kan jeg huske. Ja. Jo, men det er jo det, ikke? Men jeg tror, uden at Kevin selv er klar over det, så giver det ham den her følelse, altså i underbevidstheden, at han ved bare, at han kan det, for han har brugt det før. Ja. Så det hjælper helt sikkert. Så synes jeg også, at han satte nogle rigtig gode ord på, hvad er forskellen på at køre en formelbil kontra en Porsche, ikke? Så det var virkelig, hvor han kunne fortælle lidt om køreteknikken lidt også, og så også det her med at bruge downforcen, hvordan det er. Så det var super. Ja. Ja, lige præcis. Og der har vi lige en kommentar fra Theodor Jensen. P1 og P2 til mig i Division 2. Og det er, fordi vi har jo nu, det vi ser på her, som er dem, der kæmper for DM, det er jo Division 1. Og vi har jo, jeg kan ikke, hvor mange divisioner har vi? Har vi 5-6 stykker? 5. Som mig bekendt er det 5. Ja. Med 120, eller vi havde 120 registreret til at kæmpe for at komme med i Division 1. Og vi skal nok lægge resultater ud for de andre divisioner også, når vi kender det. 5 divisioner bliver der skrevet her fra Patrick. Så kan vi da lige tilføje lidt med Theodor Jensen. Tillykke med det. Og han kører jo også i det virkelige Formel 4, og han har kørt Formel 3 og LMP3 og Porsche og så videre, så han har også prøvet lidt af hvert. Ja, men han siger også, at jeg skal hilse fra dig. Han kender mig, skriver han. Skide godt. Kæmpe fornøjelse. Hyggelige stunder med Theodor, helt sikkert. Ja. Ej, hvor dejligt. Og prøv lige at høre, tusind tak til alle dem, der har kigget forbi her på streamen i aften til DM her. Det har været en kæmpe fornøjelse. Tak til dem, som har fulgt med på kanalen også. Vi jo, altså med DM er vi live igen om 14 dage. Måske med dig på sidelinjen, måske med en vikar. Det ved vi ikke helt endnu. Jeg kommer i hvert fald til at sidde her. Tommy, tusind tak for en første afdeling. Det har været en fornøjelse. Ja, det har været fantastisk. Helt fantastisk at være med til det her, ikke? Og se det her. Det har været super fedt race. Så stor tak til alle kørende også, og også tak til jer, der har kigget med. Og altid. Så jeg håber virkelig, at jeg er med om 14 dage, fordi det vil jeg da nødigt gå glip af det her. Det er i hvert fald fedt at være med til. Men for nu er der ikke så meget andet end at sige tusind tak for nu til DM-afdelingen. Jeg fortsætter nok lige med at streame lidt og køre noget race for mig selv. Men tusind tak til dig, Tommy, og så ses vi bare lige pludselig. Hvis der er nogen, der tænker, nu skal jeg videre, nu har jeg set DM, så kan jeg sige, at man kan jo, vi skal nok lægge links ud, så man kan se og gense de første par afdelinger her, hvis man gik glip af det, så don't worry, hvis I gik glip af noget i starten. Det skal nok blive lagt ud, så I kan se det igen. Men tusind tak for nu, Tommy. Fornøjelse. Og så snakkes vi bare ved. Ha' det dejligt.